Velkommen til sidste afsnit af sæson 4. Vi er faktisk blevet nomineret til 2 priser mere, det vil sige 3 i alt nu. Det er 2 internationale priser, som vi desværre tabte. Så nu har vi tabt 3 priser i træk, det er bare ikke okay. Men dejlig anerkendelse at få noget international eksponering på podcasten. Det her afsnit kommer nu, fordi der har været en lang pause. Jeg har været lidt syg med corona, men jeg har glædet mig vildt meget til det, fordi at det her er noget helt andet, end vi har haft i vores podcast før. Det er insider-viden på en masse forskellige ting. Det er noget, alle de unge gerne vil høre lidt mere om. Vi har Anton Louis i studiet, som er det, jeg vil kalde festministeren. Det er en ung entreprenør, fra han var 18 år. Det er tidligere end mig. Jeg var 22, da jeg gik selvstændig. Damernes bedste ven. Det tænker jeg, at konen ikke er så glad for at høre. Og ham, alle de unge gerne vil have nummer på. Altså, det er en god mand at kende. Og så er det også ham, som Jesper Buch i Løvens Hule forleden lavede fuld promo til. Så velkommen til, Anton. Tak skal du have. Det er dejligt at have dig herinde. Jamen tak, fordi jeg måtte. Vi har jo kendt hinanden sådan stille og roligt. Når man kender folk i bylivet og sådan noget, så snakker vi også om før, inden vi startede kameraet, at kender man egentlig folk? Mm. Det er jo altid meget overfladiske, stive samtaler i byer. Nogle gange ved man ikke engang, om folk har en bror eller en søster, eller hvor folk bor og alle de her forskellige ting. Så jeg er virkelig sådan... Tænk mig over, at vi skal have en lang samtale og lære dig bedre at kende og forstå, hvordan man når til sådan et sted, som du er. Fordi du har jo virkelig været på en ret sjov rejse op og ned af alle mulige steder. Hvis vi tager den helt tilbage, så plejer jeg bare lige hurtigt at fortælle sådan lidt, hvor er det, jeg støder på dig første gang? Og hvor er det, alle mine gæster på en eller anden måde har jeg en relation til? Mm. Det tror jeg faktisk, at på et tidspunkt, så er der nogen, der fortæller mig om en natklub, der hedder Antons. Og så er jeg sådan, Antons? Altså, hvem er det? Jamen, det er en, der hedder Anton Louis, og du er Antons, og bla bla bla. Og så var jeg sådan, lad os du prøve at gå ind for den klub. Og så kom jeg ind der, og så var jeg bare sådan et, okay, jeg skal ud nu. Jeg skal bare ud. Og du ved, så var folk sådan, hvad snakker du om på? Så siger jeg, bro, jeg er alt for gammel til det her. Folk er fucking unge, og jeg har aldrig følt mig så gammel i mit liv. Så jeg var sådan lidt, okay, det var fedt nok, vi gik. Og så tror jeg, at sådan løbende, så tror jeg bare, man kendte lidt hinanden på affær. Du lavede dit, jeg lavede det, jeg lavede, og sådan, du ved. Og så tror jeg, det var... Først på Arch eller sådan noget senere hen, du ved, at man skulle ind der, og så var der noget afterparty med noget rapmusik, tror jeg. Og så tænkte jeg, jeg havde jo normalt rigtig meget hele den der bymiljø-vibe og det overfladiske og alle de her ting. Så tænkte jeg sådan lidt, og du har bare altid været fucking sød. Det skulle du have kæmpe ros for, fordi du står i en position, når du står som festpromoter, festejer, og bliver nødt til at tage mange kyniske valg, som måske ikke er noget, du rigtig gerne vil inderst inde. Men du har altid været meget høflig, synes jeg. Du har altid været ret god til at svare, og det har jeg virkelig sat pris på i sådan en tid, og det miljø, du kommer i. Og der vil jeg rigtig gerne hen og snakke om en masse ting omkring det. Men det var bare lige for at fortælle lytterne sådan lidt, og så har du altid været cool, og vi har haft et godt forhold, og det har været nice. Så det var bare lige for at roste dig, faktisk. Det har jeg aldrig fortalt dig. Nej, fortæller, at, tusind tak. Nå, det er jeg glad for at høre. Fordi jeg kan forestille mig, at du har også fået mange sms'er, din fucking idiot, og dit dat, og alt muligt, hvis folk ikke lige kommer ind, eller et eller andet. Ja, altså, jeg har altid ligesom gjort meget ud af at svare alle og være sød over for alle, fordi det skal man altid, men også specielt i det her game, fordi der var så mange, som ikke var det. Så var det også super nemt ligesom at shine igennem som ham, der bare var sød, fordi der var virkelig... Det er jo en douchebag-fyldt branche, ikke? I virkeligheden. Så ja, det har jeg altid gået meget op i, og jeg kan heller ikke lide tanken om, hvis folk ikke kan lide mig. Så ja. Det er sjovt. Det slog mig. Jeg begyndte jo selv at holde fester. Ja. Og jeg vil jo meget hellere holde koncerter. Vi holdt noget distortion sammen på Jupiter, føler jeg også engang. Ja, det gjorde vi. Ja. Men vi skal tage den tilbage. Ja. Vi skal lære dig at kende, Anton Louis. Hvor er det egentlig, du er opvokset? Jeg er opvokset nord for København. Tænkte jeg nok. Ja. I noget, der hedder Hørsholm. Den fattige del, men jeg er jo lidt den fattige del af Rungsted, oppe i Nordsjælland.
Tindstår overhovedet en færdig del af Rungsted? Ja, du ved, der er ikke havsigt og sådan nogle ting. Okay, det er okay, bare okay. Sådan, ja, den billige Rungsted, ikke? Ja, okay. Det er den også kaldt. Den er stadig god, tænker jeg. Ja, det, ja, ja, det var fint. Det var fint. Jeg var bare opvokset i en helt stille og rolig kernefamilie. Mine forældre blev skilt, da jeg var 7, men har altid været gode venner. Og har boet tæt på hinanden, og ja, har bare været sådan en helt standard kernefamilie, tror jeg. Du slår mig jo ikke først og fremmest, da vi lærte hinanden at kende som en sportstype. Nej. Og så finder jeg så ud af, at du faktisk er rigtig god til ishockey. Ja, det var jeg i hvert fald. Jeg spillede ishockey, da jeg var lille, og jeg troede jo mange år, der gik jeg jo benhårdt efter at skulle være professionel ishockeyspiller. Hvor god var du? Altså, var du ikke kom med de der historier, den der, oh bro, jeg var rigtig god, men så blev jeg skadet. Nej, nej. Vi skal ikke have den der klassikeren. Nej, nej, det var, jeg fik faktisk ikke nogen skade. Jamen, jeg var så god, at jeg var ind over noget ungdomslandshold. Så det var ikke sådan uhørt, altså sådan helt, jeg blev ikke spået til at være den næste Wayne Gretzky, men det var, det var fint, tror jeg. Og så i gymnasiet, så begyndte det at blive svært, det der med at skulle balancere mellem, der kom nogle øl ind over, ikke, og nogle damer, og så samtidig ville spille hockey, og de der 7 gange om ugen var bare sådan lidt stenet. Det var 7 gange om ugen? Ja, det var hver dag. Det er jo elite, jo. Ja, det var det. Jeg var også med ind over noget elite, men jeg kunne ikke få det til at give mening med skolen, og synes lige pludselig, fest blev lidt sjovere, og så sagde jeg til min træner, at jeg ville gerne ned og træne 2 gange om ugen, måske 3. Og så sagde han, det er alt eller intet. Og så tror jeg sådan lidt teenage-trøjsigt, så sagde jeg bare, så skal jeg ikke spille hockey. Så stoppede jeg i 3. gang. Så startede jeg lidt efterfølgende, men bare for motionen, ikke? Men der røg ligesom sådan drømmen om at blive professionel. Jeg tror, jeg synes, det var for lang en sej kamp der i 3. gang. Og snakke om gymnasie, og du ved, jeg tror, den der klub Antons der, der må du nok have været 18-19 år eller sådan noget, da du åbner den. Men før alt det, hvad er det, altså har du haft studiejobs og sådan noget, og nogle forskellige ting? Ja, ja, jeg har haft en del faktisk. Jeg har stået nede på Rungsted Havn og lavet is, da jeg var sådan måske gået 8. klasse eller sådan noget. Det var kun mig og nogle piger, der var ansat, det ved jeg ikke lige. Okay. Det var rigtig mærkeligt. Tænker du, den er hård? Det var sjovt om sommeren jo. Ja, jeg synes også, det var sjovt at sætte pandekær på strøget fra en cykel. Ja, jamen, det kan noget, synes jeg. Men, og det var genialt. Alle man kendte var jo alligevel dernede sommeren. Så havde man fri, så røg man over på stranden til de andre. Men så har jeg arbejdet. Jeg har også været flaskedreng, den helt gode. Det var måske mit første job. Og så har jeg været... jeg har arbejdet i Emery's. Hvor jeg blev fyret, fordi jeg brækkede hånden, så synes min chef, at det var klamt, at jeg havde gips på, og skulle røre med mad, det var måske godt lidt forstå. Hvor fagforeningen i den her sag? Ja, må du nok spørge. Jamen, hun var helt, hun sagde ikke noget, hun stoppede bare med at give mig vagter, ikke? Snigeren. Ja. Så jeg arbejdede på Q8, og på en café op i Hørsholm sådan Midtpunkt, altså sådan nogle helt, jeg har haft en del af det der. Det lyder som en meget god, klassik, helt stille og rolig ting, og jeg tænkte nok. Ja. Jeg tror også, det er nogle af de ting, der gør, at du også er stadig ydmyg, når man tænker på, hvad for nogle positioner i et bymiljø, som er ret eftertragtet. Ja. At man stadig husker nogle ting, og husker det der med, okay, shit, det var også mig, der engang stod i den der kø i minusgrader, og ikke kunne komme ind og alt det der. Ja. Have noget empati og noget sympatisk og sådan noget. Så det giver jo god mening. Ja. Når jeg laver interviews, prøver jeg også at finde ud af sådan lidt, og lære mennesket at kende, og forstå hele den her rejse med, hvordan det er, vi er kommet herover til. Ja, helt klart. Du bliver så vild med smagen, ikke smagen, det bliver man aldrig rigtig vild med, du ved, men af følelsen af at lige få en lille en, og wow, og fest og farver og sådan noget. Hvad sker der så? Bliver du på en måde headhunted til noget, eller hvor starter din fest, eller holder du en privat fest, og så går det godt, eller hvad er historien der? Jamen, det der faktisk sker, er, at jeg i 1. G begynder at interessere mig for ligesom sådan, det der med at være DJ. Jeg har aldrig prøvet det før, men jeg synes, at det var sejt, tror jeg. Og der havde jeg ligesom en ven, som var begyndt at holde nogle, sådan nogle sodavandsfester, fordi vi var jo ikke så gamle. 1. G, jamen 1. G, så har man været måske 15 eller sådan noget. Det er fordi, bro, jeg har ikke gået i gymnasiet, så jeg kan ikke huske. Jeg tror, vi har været 15-16 år, og jeg har en ven, der begynder at holde fester, og han holder sådan en fest,
uden alkohol selvfølgelig, fordi det er 16 plus, nede på Diskotek Submarine i Vedbæk på havnen. Ja, tak. Og han siger sådan, hvis du gerne vil være DJ, så kan du bare spille til den, og jeg takker ja, uden overhovedet at have rørt eller set en pult i virkeligheden. Mm-hmm. Og tænker sådan, det er lidt nøje, jeg skal spille på fredag til en fest, så har aldrig rørt en pult. Og jeg begynder at købe de der tomme CD, og sidder og brænde en masse pitbull og whatever, der var ligesom hot dengang. Og får sådan et nys om, at en af mine på nuværende tidspunkt bedste venner, en der hedder Oliver, han havde en pult hjemme hos ham, og får ligesom sådan sagt, hey, kan du ikke lige lære mig det, jeg har et job på fredag. Og øver mig måske en time og skal spille det der job, og det lyder jo bare helvede til, men jeg synes, det var herresjovt. Mm. Og så begyndte jeg bare ligesom at interessere mig for at være DJ derfra, og jeg fik oversat mine forældre til at hæve nogle af mine børneopsparingspenge lidt før tid, så jeg kunne købe en pult, så jeg kunne øve mig hjemme på værelset. Okay, okay. Ikke den der helt store til 50 lapper på klubberne, men bare sådan en lille version. Mm. Og så begynder jeg at øve mig og få flere jobs. Den der Alibaba-version. Den der, præcis. Den der til 14.000. Men lov mig lige. Jeg kan forestille mig at spille sløj musik dengang. Ja, helt vildt. Det gjorde jeg. Det var sådan noget pitbull og... Der var, Jason Derulo. Det var bare radiomusik, jo, fordi og man sad på LimeWire, altså der var den helt hurtig. Okay. Den får du snart lige regnet for. Ja, det kan for. Være, vi skal klippe det ud. Jeg tager pis på det. Nej. De eksisterer ikke mere. Nej. Måske kunne de lave et godt firma, faktisk, hvor de sådan opkrævede folk, der har... Det er sindssygt. Ja, ej. Jeg vil hoppe på den mail der, det er helt sikkert. Men så begynder jeg... At spille og få nogle jobs på gymnasiet også, og spille til skolefesterne og finde ud af, at det er sådan, det der egentlig meget gode penge i, og ret hurtigt, hvordan der pult jo tjente hjem. Ja. Så sådan, jeg synes jo, det var sjovt, men jeg kunne også godt lidt se sådan business-ideen i det. Er det der dit første sådan iværksætter-moment, sådan du var følelse, er det der, den kommer første gang? Når jeg kigger tilbage nu, så ja, men det var slet ikke noget, jeg tænkte. Jeg synes bare, det var sjovt, og ville bare gerne have den her pult og få den anskaffet for mig. Og så endte det med at være... Så havde mine forældre og nogle venner, der fyldte 40 eller whatever, og så spillede jeg til dem. Og lige pludselig var der bare sådan ret mange lommepenge i det, når man tænker på, hvilken alder jeg havde. Ikke? Og så var det faktisk først, da jeg gik... Lige da jeg kom ud af gymnasiet, jeg begyndte sådan at synes, at det var lidt sjovere at holde festerne, end at spille til dem, faktisk. Mm-hmm. Fordi at, jeg tror, jeg synes, det var sådan... Jeg tror, det første, jeg tænkte, var sådan, det er nemmere penge i virkeligheden. Altså, det er hurtigere at fylde et sted, end der, du står og spiller 4 timer eller 5 timer for 1.500, som jo også var sjovt. Men når man ligesom har prøvet det nogle gange, så... Ja, der var bare noget andet, der træk i mig der. Jeg kan godt stadig lide at spille, men det er sådan... Det er bare en gang imellem. Mm. For hvis man ligesom alligevel skal ud, så kan det være meget sjovt at stå og spille musik, man gerne vil høre. Ikke? Men... Hvad sker der så? Altså, så må der være et eller andet. Altså, du, lige pludselig så står du i sådan en ung alder, og så skulle du bare have et sted, der hedder Antons. Eller er der noget før det, som kommer? Fordi jeg synes, det gik ret hurtigt. Jamen, det gjorde det også. Folk var sådan... Jeg kan ikke huske, om det var min søster, eller hvad fanden det var. Der var nogen, der var sådan, hey, det der Antons der. Og der var sådan lidt, what the fuck? Who's that guy? Du, altså, hvordan tager man sådan et skridt? Det var efter gymnasiet. I det, man kalder 4G, mit sabbatår, hvor jeg ligesom havde brugt det første halve år på ikke at lave noget, ligesom alle andre. Mm. Og min svigermor sagde, skal du ikke i gang med at lave et eller andet? Og så gik jeg sammen med 3 andre venner, så vi var 4 i alt, og vi tænkte, der var ikke på det tidspunkt, var der ikke nogen klubber inde i København, ud over Simons. Og der var de jo meget ældre, end vi var. Vi var jo sådan noget 18-19 år. Der har været mange gange. Ja. Skud til Simon. Ja, skud til Frank og Lenny. Men der var ikke eneste sted ligesom for os på det tidspunkt. Så vi gik sammen om og ville holde en fest for os op. Der kom lidt nord fra København, og en af de andre drenge, der var med, havde nogle herreluftkontakter. Og lige pludselig så holdt vi bare en sindssyg fest på, nu er der McDonald's, men det hedder Porta før i tiden. Det kan jeg godt huske. Ja. På Kongens Nytorv. Bro, sygt. Ja, det var vores allerførste fest. Vil du høre en indskudssætning? Mm. Det var også min første fest. Har du også holdt fest der? Ja, det var min første fest, jeg nogensinde holdt, var på Porta. Ja, sindssygt sted. Snak videre. Sådan et restaurantklub blandet. Jeg tror, det var Sanders release party på hans album eller sådan noget. Nå, den fest kan jeg godt huske. Ja. Det var fedt. Nå, men videre. Porta, ja. Med burger inkluderet indeni. Præcis. Ja. Og det gik jo bare helt overdrevet godt, fordi at vores omgangskreds synes jo bare, det var fedt. Der egentlig var en fest for dem inde i København, og omvendt så rygtes det ret hurtigt ud i byen
hos ja, Simon og Simon, som ligesom havde Simons, at okay, der var nogen, der kunne noget der, fordi der blev købt store flasker, og vi kendte jo folk fra Nordsjælland og her Arlof, og det stak hurtigt af, og lige pludselig så ville Simon og Simon lidt have kløerne i os. Og lidt mest mig og ham, en af de andre, der var med, skulle flytte til London og sådan noget, så det var mest naturligt, at det ligesom bare var mig, de tog fat i på det tidspunkt. Og så... så ville de lave noget, der hedder Sukkerbæren, noget på Købmagergade, som ligesom var noget helt andet end Simons, men de ville gerne prøve det der med at have en klub, som var ligesom for pøblen, eller sådan en fri barklub. Og så sagde de, at jeg kunne få torsdagen, og den kunne vi kalde Antons, så fordi på den måde var der en god synergi i, at de hed, deres klub hed Simons, og så kunne vi lave Anton, som var lidt, man kan sige, mini-Simons, og der var rigtig mange Simons-gæster, fordi... Simons havde ikke torsdagsåben, men Antons var kun om torsdagen, så på den måde, så var vi heller ikke rigtig konkurrenter. Aha. Ja. Og det er sjovt, du siger torsdag, prøv at se, hvad jeg har skrevet hernede. Ja. Torsdag. Ja, ja. Bare lige en side note, ikke? Dag, jo. Forklar mig lige. Altså, fordi dengang jeg gik i byen om torsdagen, det var på Ars, der hed Club S eller sådan noget, hvor Morten Breum spillede rapmusik som DJ. Bare lige så du ved det. Siden, ja. Der var det ikke noget problem for mig, fordi jeg gik i HG eller sådan noget. Jeg gav en fuck for skole. Altså, jeg har 60% fravær, og endte alligevel med at charmere mig til at få til at komme igennem med 60%. Det er ret sygt. Ingen af mine lærere kunne huske mit navn, da jeg kom i klass, når så endelig stod i klasselokalet. Det er ikke noget, jeg anbefaler. Nej. Min spørgsmål er, når man går i gymnasiet, hvordan kan torsdagen være den bedste dag at gå i byen, når der findes en fredag og en lørdag? Ja, altså, jeg var jo gået ud af gymnasiet, så for mig var der slet ikke nogen torsdagsfester. Nej, men bare sådan forældre og folk og sådan, at du skal i skole om fredagen. Jamen, det er det. Jeg forstår det ikke. Hvorfor tager du ikke så fredag eller lørdag, hvor du har weekend? Jamen, jeg har det også dårligt som midtår, jeg har lukket så mange gymnasieelever i for det her fredag det? Morgen, ikke? Har du det? Jeg ved ikke, hvorfor det var, at torsdagen lige pludselig blev stor på gymnasiefronten, men jeg tror, det havde noget at gøre med, at der på det tidspunkt jo ikke rigtig var nogen klubber. Og i og med, at jeg fik den her torsdag, som hed Antons, om kvæg i mit netværk, så blev det meget Nordsjælland-agtigt. Og det var altid rart at feste med folk, man kender. Og lige pludselig kendte man jo alle, der var der. Og så blev det bare sådan en ting med, at så skulle man derind om torsdagen. Fordi weekenden var der på det tidspunkt stadig kun Simons, og der var vi alt for unge til at kunne komme ind. Mm. Og der var alligevel ikke nogen af os, der gad at tage på Sukkerbæren fredag og lørdag, fordi det var måske mere lidt syd for København. Så det var ligesom den eneste klub for os i... Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor længe, men sådan et år eller halvandet, tror jeg. Nu hvor jeg tænker over det, ikke? Det var da jeg blev ældre, og vi tog rigtig meget i byen om torsdagen. Så var torsdagen jo for alle de forladte sjæle jo. Altså hvis du tager i byen om torsdagen, ikke? Og du giver liv eller onsdag, hvis du er helt fræk, ikke? På rust eller sådan noget. Så er der et eller andet i dit normale hverdagsliv, som der mangler et eller andet stabilitet, et eller andet stille og roligt. Og nu når jeg tænker over det, så altså, det er de forladte sjæles dag. Ja. Altså fuld hammer på det hele. Ikke? Det er dem, der ikke kan vente, ikke, til det bliver weekend. Det er det. Ja. Da du begynder at lave det her, der bliver du jo lige pludselig sådan et menneske, som lige pludselig skal... Altså du er approachable lige pludselig. Der er mange, der skriver dit datter, og du får, så der... Mange, der vil have noget fra en og alle de her ting og sådan noget. Hvordan starter du med at deal med det, ud over at drikke dig ned i hegnet, for det er det nemmeste? Ja. Altså, det er et godt spørgsmål. Jeg kan også huske, jeg selv lige pludselig... Altså, jeg synes jo bare, det var sjovt at holde de her fester. Jeg har slet ikke tænkt sådan en dag frem, ud over det. Men lige pludselig var det jo bare sådan, at du ved, hvis man stod i en butik, eller gik på købmarkedet, eller sådan, man kunne høre... Du ved, om det var nogle piger eller drenge, der sådan, og det er Anton Lewis. Eller sådan. Ja. Det synes jeg bare var vildt at tænke på dengang. Og det var jo primært også, og man kan sige, at natten folk ville have fat i mig, ikke? Fordi det var koldt, og de stod i kø, eller ville ind foran, eller whatever. Men ja, altså det er bare... Jeg havde ikke rigtig set den komme heller, vel? Altså det var bare... Jeg holdt jo bare nogle fester, for jeg synes, det var sjovt, og lige pludselig var der en masse ting, der fulgte med, som jeg slet ikke havde tænkt over. The blessing and the curse. Ja, det kan man sige. Ja. Og hvad er the blessing, og hvad er the curse? The curse var helt klart det der med, når folk ikke synes, at man var nice. Hvis om det var, man ikke kunne hjælpe mit døren, eller hvis... Du ved,
bare generelt tror jeg også, i den alder, sådan, der var også mange drenge, der hated lidt, uden at de kendte mig og sådan noget. Det synes jeg bare ikke var sjovt, at folk, der ikke rigtig kendte mig, havde en, man kan sige, en negativ holdning til mig. Jeg tror, The Blessing har helt klart været, hvor meget vi kunne drikke gratis. Også fordi, sådan noget som... det er også cheap blessing. Hvor mange penge, hvor mange penge vi har sparet, ikke? Og det var jo ikke kun på Antons, men det var jo ligesom meget, når vi var på Simons eller nogle andre andre steder. Så det var jo altid bare billigt at tage ud. Nej, den blessing har jeg ikke lige tænkt over, med alt det booze, jeg har fået gratis i byen gennem. Det er jo pisse dyrt at drikke, jo. Det er jo for sygt, du kan gå ned i en kiosk, og så kan du købe et eller andet 200 kroner, og så går du på disco, så koster den bare 2 lapper. Ja. Sådan. Det er jo nok en af de businesses, der er størst forskel på, hvad det egentlig rigtig koster. Ja. Men så kan man også vende og dreje og sige, du betaler jo ikke for boosen, du betaler jo for oplevelsen. Ja. Du betaler jo, det er jo ligesom at tage ud og rejse på en eller anden måde. Altså, du betaler jo for en oplevelse. Det er en høj mark-up. Men man skal også huske på, at sådan, lad os bare tage Simons som et eksempel, hvis folk kan huske det. Men altså, Simons havde måske, jeg ved ikke, en husleje på 200.000, men har sammenlagt kun været 10-12 timer om ugen og tjent dem ind på. Så det er jo klart, der skal jo, altså, der er jo nødt til at være nogle priser. Hvis det kostede 2,99 for en Simons, så ville det jo ikke give nogen mening. Jamen, det giver også kun, når masser af personale er der jo også, som er en kæmpe stor udgift, ikke? Som man ikke lige tænker over. Ja. Og så er der Antons, du fyrer den af der, du giver den gas. Mm. Hvad sker der så? Jamen, så efter halvandet år, får jeg lidt muligheden for at lave Simons lukker, og de skal over lave noget, der hedder Sunday, og så bliver Simons lokalet ledigt, og så spørger de mig, om jeg ikke vil over i Simons lokalet og lave en ombygning, og ligesom få min egen fredag-lørdagsklub. Mm-hmm. Og det synes jeg var vildt spændende, for jeg var blevet lidt ældre, og man havde ligesom prøvet torsdagen, og så mit publikum var jo også begyndt måske at blive lidt ældre. Ja, studere på CBS. Den hed Molly. Det kan jeg godt huske. Ja. Ja, det kan jeg godt. Der har været nogen par gange. Ja. Så kommer Molly, så stiger du lidt i graderne der, og så fyrer du den af der. Ja. Og så lige pludselig, i den tid, hvad lærer du som sådan entreprenør i forhold til at have klub og sådan noget? Jamen, altså, jeg gjorde jo ikke rigtig noget anderledes, end fra da jeg bare kørte torsdagen. Det var jo bare lige pludselig 2 dage, og jeg kiggede jo super meget over skulderen på Simon og Simon, som jo ligesom var dygtig til alt det dengang. Og det var jo et arbejde, men for mig var det også bare noget, jeg gjorde, for jeg synes, det var skide sjovt, og så tjente jeg også lidt penge på det. Mm-hmm. Men jeg ejede jo ikke noget på det tidspunkt. Nej. Jeg var jo bare ansigtet ud til at med til at lave alt det kreative. Det jeg synes, der var rigtig sjovt. Der var meget mere i det, end bare at drikke sig ned. Ikke? Ja, altså, jeg sad jo på kontoret fra mandag til torsdag. Det var ikke sikkert, at man kom ind fredag, vel? Men altså... fordi man skulle stadig være kreativ. Hvad kunne være sjovt at holde, og hvilken DJ kunne man booke, og hvor kan vi lave middag? Sådan nogle ting, som... Ja, især når man tænker på de mentorer, du har haft, som Simon Lenner og Simon Frank, som var kendt for at lave de underligste fester med dvæve og barpatter og thai-damer. Altså, de har virkelig kørt den langt ud. Så jeg kan godt forstå det kreative aspekt i at holde noget, fordi man er sådan... Jeg tror, alle mennesker på et eller andet tidspunkt skal ud og... De har noget inde i sig selv, som er kreativt, som de skal ud med det. Ja. Det er derfor, folk også, tror jeg, har hobbyer og alle de her forskellige ting, for ligesom at føle selvværdet jo. Altså det her med, du går ud og laver noget, som andre sådan, okay, det her det er nice og sådan noget. Men okay, på Molly der, hvad for nogle egenskaber er det, man skal have? Fordi selvfølgelig skal man have sociale egenskaber. Ja. Du ved, at kunne være god til at snakke med folk og hygge og netværk og alle de der forskellige ting og sådan noget. Men hvad for nogle andre egenskaber føler du? Ja, helt klart netværket, men det er jo også noget, man bygger op over tid. Og jeg tror, der er jo poppet, siden dengang jeg startede, er der jo poppet, altså for det første, der har jo klubber op, men også virkelig mange af de der sådan lidt unge promotere, som kører torsdag eller whatever de gør, og laver hvor lange Facebook-opdateringer, men nu er de blevet partner på en eller anden, torsdagsklub, som hedder, altså sådan nogle ting, som den mølle, jeg også har været igennem, jeg tror også bare, for helt ærligt, jeg har været super heldig med timingen, fordi at der ikke var andet. Mm. Og jeg var en af de første, der ligesom gjorde det. Der var ikke særlig mange derude, så det var også nemt at shine, når der ikke rigtig er så mange andre. Ja, ja. Når der så kommer konkurrence, løfter du så dit niveau? Jamen, så var det som om, at så kom der en yngre generation, hvor der begyndte at komme nogen. Men så var det ligesom jeg ikke var samme generation som Simon og Simons, så var jeg heller ikke samme generation som nogle af de lidt yngre. Så jeg havde jo stadig mit crowd lidt for mig selv i virkeligheden, hvor
Frank og Lennart havde deres, og de yngre havde også deres, så man kan sige, og der er også mange, der falder fra, ikke? I løbet af, fordi så er der nogen, der synes, det er sjovt i halvandet år, men så skal de måske læse på CBS, eller nogen, der skal læse noget andet, eller du ved, skal ud og opleve verden i deres sabbatår, eller sådan. Der var bare rigtig mange, der faldt fra, hvor sådan, det gjorde jeg bare ikke. Så det er også derfor, jeg tror, at hvis man ligesom kigger tilbage på natklublivet i København, der er ikke så mange navne, der popper op. Okay. Og så er du Molly. Så er det Molly, ja. Den, og så den kører kun et års tid, tror jeg, fordi så får jeg... Hvorfor dør natklubber altid? Det er jo et strategisk valg, jo. Ja. Natklubber, jeg ved ikke, om det er sådan i andre lande, men i København, der kører natklubber max. 2 år, whatever, et eller andet, og så skal det skifte navn og laves om, og det der. Hvad er det for nogle grundlag, strategisk grundlag, der er for, at man gør det? Ja. Det er jo i virkeligheden også et lidt sådan dybere spørgsmål, og jeg tror også... Det er ikke sådan noget med skattesnud og sådan noget, hvad? Nej. Sindssygt. Jo, det er fordi, så er der et hul i momssystemet, hvis man gør det. Nej. Det kommer også an på, hvad for en slags sted man laver. Fordi hvis du kigger på Crazy Daisy, som er jo måske ikke en natklub, men en diskotek, så kan det køre i mange år. Ja. En bar kan du også bygge op over tid, og det kan du også med restauranter, men lige præcis en natklub til sådan et specifikt publikum. Mm-hmm. Publikummet bliver bare forventet. Det er det her med, at sådan, typisk, når du åbner din klub, så piker den. Altså den piker på åbningsaften. Ja. Og så er det egentlig i virkeligheden som et svævefly, som bliver på et tidspunkt rammer jorden, og så handler det ligesom om bare at sørge for, at det rammer jorden om så lang tid som muligt. Men du kan være sikker på, at når folk har været derinde ekstra antal gange, så gider de ikke mere, og så savner de noget nyt, og så åbner der et nyt sted, som de hellere vil hen på. Det handler meget om ligesom det der med... Så man kan bygge momentum op, du ved. Ja, plus at... altså det er et... Det er et super forventet publikum, og hvis det er en klub, der har kørt i 2 år, så har de nok været der, så er det måske ikke lige så smart mere. Plus at der jo også er en stor udskiftning generelt i publikummet, at folk får børn eller fuldtidsjobs, og måske, altså det kender du også selv, det der, lige pludselig, det sker lidt hurtigt faktisk, så synes man ikke, det er lige så sjovt, så vil man hellere sidde og få en cocktail over på en restaurant og snakke med sine venner, end man vil stå derinde, ikke? Og omvendt i den anden ende kommer det jo også hele tiden... nye små klubkids op og klar til at fyre den af. Så der er en rigtig stor udskiftning generelt i sådan et, altså nærmest år for år kan man se et skift i ens publikum, hvor man kan sige, hvis du kigger på Sunday år 1 og Sunday år 3, er det jo et helt andet publikum, ikke? Altså det går stærkt. Ja. År 1 kunne jeg umuligt komme ind. Jamen, det er det. Altså jeg blev afvist hver gang, indtil der var en sød mand, der hed Jon, som sagde, Druksi, du kan lidt, mand, du er sgu lidt kantet, kan du ikke komme ind og feste lidt her? Så jeg, må jeg gerne det? Så var jeg sådan, og så var jeg bare verdens gladeste menneske, og så var jeg der. Præcis. Seriøst. Torsdag, fredag, lørdag. Det var lige, hvor du skulle betale husleje. Tiden, ikke? Altså, altså det var husleje, tror jeg. Det var for hjernet. Det var også nogle af de fedeste sådan, år i ungdommens liv. Du ved. Man var bare glædet til bare som en psykopat. Altså, så kæmpe skud til Jon, som lukkede en chakal ind. Jo, mange år. Jeg var bare sådan, jeg kom ind, jeg var en af de eneste chakaler. Jeg var sådan, du ved, der må ikke komme flere chakaler ind, du ved. Det er mig, du ved, ikke? Og mine to homies, man må kun tage en eller to med, du ved. Man må ikke tage flere med, så var sådan, fuck, mand, det var, det kan jeg huske, det var sgu meget sjovt, og så det var sgu gode tider, det var, hvad hedder det, jeg tænkte, ja. Det er i virkeligheden svært, det der, eller sådan underligt, at jeg tror også, det er den eneste branche, jeg lige kan komme på, det der med, at når du åbner, så piker du, og så begynder det bare at dale, det er lidt hårdt, ikke, altså du kan ikke bygge noget op over lang tid, som jo mange andre businesses kræver. Ja. Det var faktisk sjovt, fordi jeg sad og tænkte over at sige det samme, som du lige sagde. Det der med, at jeg kender ikke nogen andre businesses, hvor det sådan et, nå, men jeg åbner lige et madsted, og så boomer det, du ved, og så lukker jeg det for at åbne det op igen. Præcis. For at, du ved, nej, det går godt, bare blive ved med, altså sådan, hvis det går dårligt, så luk måske, eller prøv at lave lidt om, eller andet, eller sådan, men det er sådan et, jeg kender ikke nogen andre business på den måde. Kender du nogen sagt, sådan, du ved, hvor man tænker, det er en god ting, sådan, og... Jeg synes, jeg gør ikke i hvert fald, jeg har tænkt mig over det. Det må vi lige tænke over til næste gang, og derfor skal vi faktisk spille dagens, jeg skulle til at sige aftens, det er fuldt lyst udenfor. Hvad hedder det? Første nummer, og det er med Fredo og Dave fra Fredos nye album, hvad hedder det, som er faktisk ret vildt, fordi det er executive produced af Dave. Og det er jo ret vildt af Fredo at gøre, fordi at man kan huske for eksempel i gamle dage, så var der executive produced by P. Diddy eller by Dr. Dre eller et eller andet. Men der går der en rapper ind og får en
anden rapper, som er ven, men også konkurrent faktisk, til at være executive producer på det, og det kan man faktisk godt høre, fordi at Fredo slår mig mere som en gadet fyr, som er begyndt at rap, hvor at Dave slår mig mere som en kunstner og en rigtig rapper og sådan noget. Og der kan man bare se på albumet, at han har haft rigtig meget at sige. Så det er blevet bedre, det er blevet mere kunstnerisk, det er blevet mere en rød tråd og sådan noget. Og så, er der en sjov fact, det er, at både Fredo og Dave har jeg jo faktisk mødt. Jeg har booket Fredo til Pumpehus, og Dave bookede hans første show, da vi lavede The Jungle sammen med Simon og Simon. Ja, sindssygt. Og så skulle han ugen efter, så skulle han faktisk ud og mødes med Drake. Ugen efter den koncert, jeg holdt i 2000 eller et eller andet med Dave, ikke? Mm. Så vi har spillet den sang, der hedder Money Talks, og der er en sindssyg linje, som vi lige skal snakke om bagefter. Er det et nyt album, eller hvad? Ja. Nå. Skal vi ikke bare spille sindssygt. Den? Jo. Let's go. Boom. Sindssygt. Der er en linje i den her sang, ikke? Mm. Som jeg stjal lidt til min Instagram, lavede den om på dansk. Men han siger... Hvor tom lager. Det er bare lige, jeg manglede en caption, ikke? Jo, men, var, og der var mange, der bustede mig ind. Okay. Men jeg var ikke blank, jeg sagde, ja, selvfølgelig. Ja. Du ved, men han siger... Han siger sådan, hans gamle ting, prøv at flex på ham med en den vacation. Du kan ikke flex på folk, hvis du er AKI. Forstår du, hvad jeg mener? Mm. Lad mig rende rundt og flex på folk, hvis du er AKI. Bare bror, du har lige så bil, lige så... Folk er også begyndt at lige smykker. Ja, ja, det er for sygt. Ja, men det er en next movie. Ja. Nå, i hvert fald, så siger han, baby, I go Heathrow more than your man goes petrol station. Bro, han siger, jeg er mere i lufthavnen, end din mand går på tanken. Ja. Så du? Lad mig snakke til mig. Ja. Og bro, da han siger det, Dave, i den der sang, og de cutter rigtig beatet, sådan, så den punchline ligger ekstra godt, ikke? Ja. Der var jeg sådan der, hands down, vi ses. Så du? Og det minder mig bare om, du ved, det er jo det, jeg kommer fra. Jeg kommer fra musikverden, rapverden, og det er jo det, jeg synes, der er det fedeste ved rap. Der kommer de der lyrikken. For når du hører house, du står bare... Der er ikke de der digte, der er ikke de her ting. Nej. Så den der linje der, den stjal jeg bare, så sagde jeg bare, jeg er mere i lufthavnen, din mand er på Nørreport station, eller et eller andet, ved, ikke? Så meget sjovt. Men Dave var faktisk ret vild. Han er jo skuespiller, du ved, Top Boy og alt muligt. Og så holdt vi en koncert i Vega, hvor han faktisk udsolgte 1.500 billetter. Og det var så efter alt det der Jungle Fest, jeg holdt. Mm. Og så kom jeg ind backstage, og så sad han ned efter koncerten. Og så tænkte han, kan han overhovedet genkende mig? Så sådan... ud af siden, så ser han mig. Så rejser han sig bare op, går og giver kram, og så, hvad så, bro? Lad du siden, det var dig, man. Du bookede mig første show. Jeg var sådan, what the fuck, man? Fucking Dave, du ved, ikke? Yeah. Så hygger os. Det var sgu meget griner. Altså, du ved, mange af de der fra UK, de er faktisk rigtig flinke. Men de der fra US, de er helt brændt af. Yeah. Du ved, amerikanere, det er det underligste. Altså, sorry to say, det er... Der er nok en grund til, at Donald Trump kan blive præsident i USA. Altså, du ved, den er helt gal. Ja, men den er helt gal. Så UK-folk minder faktisk meget om DK-folk. De kan også godt lide at feste og booze og fyre den af og alle de her ting. Men ved du, en stor forskel på UK-folk og danskere er? Nej. UK-folk er meget mere direkte. De har ikke brug for den øl for at åbne op og fortælle, hvordan de har det. Ah, ja, det er vi rigtig dårlige til her generelt, jo. Rigtig dårlige til. Og derfor kan jeg faktisk rigtig godt lide UK-London-folk. Mm. Også gode venner med Stormzy, du ved. Ja. Nej, men det er en god mand. Ja. Det er ikke engang sådan der. Kender du det? Nogle gange møder du nogle folk i et miljø, og så tænker du, nej, okay, det er fint at hygge, sådan men du ved, der har jeg i hvert fald følt, jeg ved ikke, hvordan han har det, du ved, men det er sådan, jo, du er en nice ven på en eller anden måde, sådan fra udlandet. Han kunne lige så godt have været den dårligste, altså jeg har også en der hedder Bonkers fra UK, han er ikke særlig stor eller noget, men sådan, når jeg tager til UK, så mødes jeg med ham. Ja. For mig handler det ikke om, at jeg har afvist interviews fra store rapper, hvor jeg har været sådan lidt, bro, jeg fucker slet ikke med dig på det menneskelige plan. Nej. Jeg har ikke brug for at lave et interview, eller mødes med dig efter koncert, whatever, det er, fordi du ved, jo, jeg fucker bare ikke med de menneskelige ting. Nej. Altså, så kan det godt være, at du er stor kendt rapper og sådan noget, men det, jeg giver en fuck for det, for at være helt ærlig, ikke? Jo. Men hør noget sjovt med den der Jungle Fest, vi holdt. Mm. Bare fordi, du ved, jeg vil gerne fortælle, at du er ret sjovt i forhold til med fester. Simon. Ja. Eller det var faktisk Simon Linde, der skriver til mig, eller ringer til mig, og siger, Druksi, prøv her, vi har lige åbnet Chateau Martel. Vi har fået en sponsor på, og vi vil rigtig gerne ligesom lave 4 fester om året, som er next level, anderledes. Chateau Martel er ikke ligesom sådan det. Mm. Den skal være lidt mere mangfoldig, den skal være lidt mere skæv, det var labyrinten og alt det. Og så udvikler sig det der koncept, The Jungle, fordi jeg følte, det var ligesom at være inde i en labyrintjungle inde i Chateau. Ja. Og så lavede vi den første fest. Den skulle jo lave et brag, som du siger. Ja. Det der med, man skal bare... Så vi booker Dave til pre-party. Off-location, det vil sige sådan noget ovenover, eller fik sådan noget, det gamle musikteater.
Der kan være 600 mennesker. Altså fløj ham ind, eller hvad? Ja, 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 nej, jeg booker ham. Okay. Gratis indgang. Gratis bus. Køb palmer, sand, alle mulige ekstra ting, som du ikke gør, at vi tjener penge. Hmm. Booker Pata fra Holland som DJ's. Og, hvad hedder det, holder en afterparty på Chateau, hvor der selvfølgelig er betaling indgang, med Bonker som The Rare One. Hmm. Og alle de der andre kommer jo også over, hvad hedder det, på hvad hedder det, Chateau. Og faktisk Dave, han rapper faktisk om Copenhagen eller et eller andet i en sang. Nå, hvilket jeg synes, det er sikkert for den aften. Ja, det var også ret vildt, ikke? Det der med det, bro, ikke? Den der fest. Prøv, når du hører de her tal og, du ved, ja, og alle de her forskellige opsætninger, hvad tænker du så? Jeg tænker, jeg håber, den der sponsor har lagt mange penge, som Lennon snakker om. Fordi hvis man kender gamet, ja, så kan man jo godt høre forretningsmæssig modellen. Ja, er rigtig dårlig. Der er nogen, der skal betale for det her. Der er i hvert fald, altså, jeg ved ikke, du kan ikke lave gratis indgang, gratis bus, gratis alt, gratis, du ved. Præcis. Så vi ender faktisk med at lave sådan en kæmpestort underskud på den første fest, men det var egentlig okay. Ja. Fordi at det, vi prøvede at gøre, det var ligesom at sige, okay, nu skal vi launch det her jungle concept af. Mm. Og ligesom man gør nogle gange på restauranter, så er der nogle ingredienser i nogle ting. Der er det bedste eksempel, jeg kan komme med, det er, at i en pesto, der er der pinjekerner. Mm. Og pinjekerner er fucking dyre. Ja. Ved du, hvad de putter i pestoen, i Joint the Juice, i stedet for pinjekerner? Nej. Banan. Lad være. Det er rigtigt. Nej. Den er god nok. Og der er ikke nogen, der kan smage forskel på det. Det giver den samme konsistens. Du, dit, dat. Så det vi gjorde, det var, at vi gav rigtig meget pinjekerner til pestoen den første fest. Og så lidt efter lidt efter lidt, så fik den lidt mere banan. Ja, okay. Du, så jamen, blev så det 20 kroner bajser for gratis. Så blev det lidt lavere artister på budgettet. Det var ikke lige så store som du, alle de andre. Og så stille og roligt trappede vi ned. Du trappede ned. Men konceptet var stadig det samme. Ja, ja, pre-party på en off-location. Samle folk. Blive busset. Og så var det sådan umuligt, at vi ikke skal videre. Og så kom indgangen så, bang, cash op, du var oppe i lommen, Chateau, og så du var det der koncept. Så ja, det var men, bare lige for at fortælle dig en god griner, du ved, omkring... Men hey, det koster penge at tjene penge, sådan er det tit, specielt i den der branche der. Og kæft, vi har givet mange folk også sådan, at hvordan kan I smide 100 gæster på restauranter, betale for hele lortet, og så stadig have det til at være en god forretning, men... Det er jo på den lange bane, ikke? Ja. Så giver man jo middagen til dem, man synes, hvor det giver mening, og så håber man på, at de ligesom kommer igen nogle andre gange, og så skaber man et godt crowd. Det lyder så ulækkert, fordi... Ja. Jeg blev altid glad, når jeg blev inviteret til sådan nogle ting. Jeg blev sådan, mig? Hvorfor mig? Du vil komme over, så alle mulige syge mennesker, så man er fucking street kid, du ved, til at komme ind på D'Angleterre på et tidspunkt, kan jeg huske, man sidder der, og så ved jeg ikke, jeg tror, at Kasper Christen sidder her, det der, og du ved, det her det er altså mange år tilbage, hvor jeg bare så, hvorfor er jeg overhovedet på? Jeg synes, det er sygt nok, du ved, men det er sådan lidt, det er virkelig få mennesker. Jeg er sådan en type, jeg er ligeglad, hvem du er, hvad du kan, det der. Jeg vil bare gerne, at du er en nice person. Mm. Sådan det, altså sådan, fordi alt det der andet bullshit, det er jeg ligeglad med. vi kommer sted hen, du bliver lige pludselig endnu mere varm. Ældre, varm. Og så kan jeg forestille mig, at der kommer også flere diskoteker. Du ved, Rekom går all in. Ja. Du ved, som en kæmpe koncern. Du ved, i hele Skandinavien nu. Og du ved, virkelig, virkelig, virkelig store og meget aggressive og køber meget ind og giver den gas og ejer sådan noget. LA Bar, tror jeg, og Hive og alle mulige forskellige ting. Ja, de har meget. Virkelig meget har jeg set, ikke? Mm. Så må der så er du jo guldfuglen, ligesom du er i løvens hule, jo. Ja. Kan jeg forestille mig. Ja. Hvad sker der der? Er det sådan noget, du ved, vi skal have ham her over til vores klub? Ja, jeg kan huske, jeg er blevet hævet fat i nogle gange af Rekom, men faktisk altid takket pænt nej. Ja. Efter Molly får jeg et tilbud fra... en af de gamle ejere på Simons og sådan, det er ikke Simon og Simon, men ligesom sådan, hvad kan man sige, pengemanden. Mm. Han hæver fat i mig efter Molly og siger, er det ikke på tide, du får din egen klub? Fordi på det tidspunkt havde jeg ikke ejet dem på papiret. Jeg havde bare bildt folk ind, jeg ejede dem, fordi det var det, man gjorde. Men altså sådan... Ja, det er whack. Ja, det var sådan, det var gældet. Det må jeg give dig, det er whack. Så... du ved, han siger, det er faktisk, så I'm sorry to say, det er faktisk altså noget af det, jeg havde allermest med de der folk på nettet. Ja. Så ejer. Bro, du ejer... selv hvis du ejer 2% af 1%, så lad mig sige, du ejer det. Ja. Please lad være. Vi skal op over 15-20%, før at du overhovedet kan åbne munden og snakke. Og så har jeg sagt nok. Du ved. Men sorry, bro. Ja. Men vi er åbne.
og dumme. Vi var unge og dumme, og vi fandt ud af, at det var måske bedre, at jeg bildte folk ind, at Antons var min klub, i stedet for, at det var nogle mænd, der ejede den, men jeg lavede reklame for den. Så det var ligesom bare for at løfte det hele. Ikke? Og det samme skete på Molly. På Jupiter, så blev jeg så spurgt om, eller jeg blev spurgt af ham, den gamle ejer, om vi skulle lave en klub, der var min, og sammen med Patrick. Pejs på det tidspunkt, så, hvor jeg rent faktisk ville blive Patrick ejer. Patrick Pejs er en anden klub-promoter. Det er en bare til klub. Folk, der ikke ved ja, det. Patrick Pejs er en anden klub-promoter, der lige er et år ældre end mig, og ligesom også har holdt sin andel af fester. Og vi lavede også Jupiter nede på Købmagergade. Den gamle Antons location, så der er noget nostalgi der, og vi bygger om og sådan nogle ting. Og på det tidspunkt kører Sunday, og vi er jo stadig, sjovt nok, en del yngre end Simon og Simon, så det bliver lidt ligesom mini-Sunday. Mm-hmm. Så det er en fredag-lørdagsklub, og, men for de yngre end dem, der er på Sunday. Ja. Så kører den i halvandet år, og så en mand, der møder ind på kontoret, og så har vi fået en mail fra kommunen om, at vi har sidste åbningsdag på fredag. Helt sygt. Det kan jeg godt huske. Ja. For meget larm. Jamen, det var flere ting i det. Det var fordi, at der var en Købmagergade 26, hvor der nu ligger en butik, jeg ikke kan huske, hvad hedder, men der var der jo engang en gård. Det er rigtigt. Og der havde, jeg ved ikke, vi fik bare en mail om, at når der blev bygget en butik nu, så vi kunne ikke bruge gården mere, det var ligesom vores indgang, så vi havde sådan lidt, hvordan får vi så folk ind? Så sådan, jamen det gør I ikke. Altså, så begyndte der jo en retssag og sådan noget, så, fordi det kan man selvfølgelig ikke bare gøre, men facts var bare, at vi skulle lukke med 5 dages varsel, og jeg sad i en lejlighed til 22 lapper, og var sådan tænkt, fuck, og havde jo ikke sparet noget op, fordi jeg var idiot, ikke? Ja. Så altså, det var sgu lidt nøjere, og så lukkede Jupiter, og lønnen stoppede bræt, og så måtte jeg jo freestyle. I den situation, hvis du spoler tilbage, tænker du så, nå, men jamen, så får jeg bare et arbejde et andet sted, et disco-miljø, fordi sådan er det bare, eller tænker du sådan, oh shit. Jeg var åben for det hele på det tidspunkt, tror jeg. Men jeg når ikke rigtig at tænke så meget, fordi jeg havde jo en husleje, der skulle betales, jeg ved ikke, 3 uger senere, ikke? Og jeg havde jo ikke nogen penge. Nej. Så måtte freestyle sådan en... mig og Patrick, vi tænkte, fuck det, vi tager en DJ-tur. Begynder at lave noget promo-arbejde, og en af mine venner, som heller ikke havde noget at lave på det tidspunkt, som boede på min sofa, var sådan lidt, du ringer rundt til alle gymnasier, alle natklubber og spørger, om vi kommer og spiller os, så det her prisen. Og det lykkedes os faktisk, så sådan en fisken-tur sammen til her, syd, altså, hvor vi har været de sygeste steder. Sådan noget Café Den Blå. Er det sikkert sådan noget, hvor I skulle lave alle mulige promo-videoer, som var... ikke dig, og du var bare sådan, fuck det, jeg bliver nødt til at gøre det her. Vi spiller på noget, der hedder, jeg kan bare huske, noget, der hedder Den Blå Gård på altså sådan Sydfyn. Jeg ved ikke engang, hvad byen hedder, agtigt. Og vi kommer ind, og der er 3 mennesker. Du bare får ligesom at give folk et billede af, hvordan viben var på det sted, vi kom ind. Det var sådan nogle, vi var de sløjeste steder. Vi var også nogle sjove steder, men vi grindede bare for at få vores husleje hjem, ikke? Så det var sådan 3 måneder med stress, og så lige pludselig så... så troede mig og Patrick, at vi skulle lave en ny klub med Simon og Simon i det gamle Sunday-lokale, og det faldt lidt til jord og sådan noget. Og så ringede, så var det sgu Remsen ringede og spurgte, om vi skulle lave Arch. Så Remy ringer til dig? Ja. Fra Arch der, ikke? Jo. Og siger sådan, hey, hvad så? Han ringer inden Arch ligesom åbner og spørger, om det er noget, som jeg vil være en del af. Jeg er oppe og se en præsentation, og synes egentlig, det ser meget fedt ud, men kunne ikke rigtig lige helt finde ud af det, fordi jeg vil stadig gerne lave noget med Simon og Simon på det tidspunkt. Ja. Og så går der noget tid, og alt ligesom andet falder til jorden, så ringer han igen. Der har de været åbent en måned. Min ven Sean, som du også kender, han var en del af Arts fra start faktisk. Mm-hmm. Og ligesom sagt, sådan, kan vi er nødt til at få Anton herovre. Og så snakkede han lidt med mig, og... snakker han lidt med Remy, og så ringede Remy igen, og så tog vi den der samtale, og så takkede jeg faktisk jer til det. Da det skete, der kan jeg godt huske, at jeg sad og tænkte sådan lidt, det var en af de, hvis der havde været fodboldverden, så var det en af de underlige transfer, der skete. Ja, så du, det var... Jeg havde altid været den anden lejer jo, så det var også lidt mærkeligt for mig jo. Timing var bare så sindssygt for mig, fordi at det var... han havde bygget Arch fra Zen, og vil bare gerne, det var en helt ny klub, men vil også gerne have et helt nyt udtryk i publikum. Mm-hmm. Og det har altid været de samme personer, der kørte den derover, og han har ligesom sagt, jeg bygger klubben, men I skal ikke køre den. Så han har faktisk bygget klubben uden helt at finde ud af, hvem der skulle køre den. Okay, sygt. Så jeg blev ligesom tænkt ind en måned inden, for de havde haft åbent en måned, og gået rigtig dårligt. Nå, okay. Ja. Det vidste jeg faktisk ikke. Jo.
så bliver jeg ligesom tilbudt at prøve at komme ind og sætte mit præg på det, og fik nogle anparter, og Sunday var lukket. Det var ligesom sådan den eneste bordklub i København på det tidspunkt, og jeg var blevet ældre, og de har altid været gode, og man kan lide det eller ej, men over på scenen til ligesom at have et ældre crowd. Mm. Og så kunne jeg prøve at præge det med mit crowd, og sådan. Så jeg tror også bare igen, timingen var rigtig nice for mig, fordi vi lå bare lunt i sving, og det var en virkelig flot klub, den havde været dyr at lave og sådan noget, så jeg havde også gode forudsætninger for ligesom at lave nogle fede fester. Mm. Plus mit crowd havde aldrig festet på den adresse, det er jo en stor værdi, det der med, at vi snakker om før, når klubber åbner og lukker hele tiden. Ja, men tit er det jo sådan, at det er jo samme adresse, de åbner, ikke? Så du er sådan, okay, jeg har sådan fået en klat maling, og jeg har skiftet logoet. Forestille mig, hvis jeg forstår, hvad du mener. Men det tænker alle ikke over, jo. Nej, det tænker jeg ikke alle ikke over, men jeg kunne så præsentere hele mit crowd for en klub, de aldrig har været på, fordi præcis, næsten ingen, jeg kendte, havde været og på den selv. Der lidt eksklusive følelse, sådan, oh shit, ja, du ved, jeg har altid været for ung til at komme herover. Præcis. Nu må jeg gerne komme ind her, og sådan, ja, det er det vildeste, og sådan noget. Hvad hedder det? Du begynder så at arbejde med nogen, du ikke arbejder med før. Mm. Og det er lige pludselig et andet klientel, og du ved, alle de her forskellige ting. Når man arbejder i sådan et miljø, altså det er jo et ret sygt miljø. Altså jeg kan forestille mig, at sådan nogle mandagsmøder, de er helt underlige. Ja. Ham er, han skal have kantæn, ham er, han lavede dit, ham der, du står op, ham er dit, han gjorde det, ham der smadrede ham der. Altså du ved, hvad er det for et miljø, hvis du skal forklare det, sådan du ved, altså disco-miljøet? Der er jo sikkert rigtig mange positive ting, men der er også alle mulige, og grund til at spørge dig, det er jo fordi, du ikke rigtig er i det mere sådan rigtig. Nej, altså på grund af corona og sådan nogle ting, er jeg slet ikke i det, men ja, det er jo sådan lidt mærkeligt. Man har jo et mandagsmøde for at følge op. Okay, hvordan gik det i weekenden? Hvad gik godt? Hvad gik ikke så godt? Hvad skal vi ligesom sådan huske på? Og hvad skal vi ændre? Og hvem har karantæne? Og hvem har gjort hvad? Og alle sådan nogle ting der. Er der ikke også meget sladertante vibe? Jo, det er der. Vi gør det sådan, altså, vi har ikke en blackliste på den måde, eller hvad hedder det? Vi sidder, det der foregår er basically, vi sidder og spiser frokost mandag og snakker om weekenden. Og ligesom sådan prøver at ret op på nogle af de fejl, vi har gjort, eller ligesom, hvis der var nogen, der lavede ballade, eller ja, hvis jeg holdt en dårlig fest, eller hvis folk ikke mødte op til min, whatever, det kunne være alt muligt, så ligesom evaluere, ikke? Mm. Ligesom jeg tror, man gør mange steder. Ja. Så gik den på at evaluere for weekenden, og mandagen over noget frokost, og det har jeg jo bare altid gjort, så for mig har det været helt normalt med et mandagsmøde, ikke? Jeg har gjort det i 10 år, eller sådan noget. Men jo, jeg, altså sådan, jeg tror, det er meget godt, der ikke er hverken kamera eller mikrofoner kørende på nogle af de der mandagsmøder der. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Ja, men nej, ja, nu er der ikke så mange mandagsmøder, nu er der corona. Og det vil jeg faktisk rigtig gerne spørge dig om. Mm. Nogle af dem, der er hårdest ramt, ja, det er kulturmiljøet, og især disco-miljøet. Jeg tror, at disco er det sidste, der bliver åbnet op for. Det har hun sagt, i hvert fald. Har hun sagt det? Det sagde hun, det synes jeg, hun fik sat en stor streg på under sidst, ikke? Ja, okay. Men det kan jeg også godt forestille mig. Du kom nu bus sammen. Ja. Det var, der er ikke nogen, der tænker 100%, selvfølgelig. Når du har bygget, du har jo Anton, og så har du Anton Louis. Ja. Du ved. Og jeg har Dan, og jeg har Drugs. Mm. Du ved. Og når dit eksistensgrundlag er bygget op, for eksempel på Anton Louis, ja, og der lige pludselig kommer corona, alt lukker ned. Hvordan har du kunnet mærke sådan noget med, at lige pludselig er der bare ikke nogen, der spørger dig om noget? Lige pludselig er der ikke sms'er, der tjekker ind? Lige pludselig er der ikke nogen søde, der spørger, hey bro, har du det egentlig okay? Jeg kunne fandme forestille mig, at det må være hårdt. Ja. Du ved, og det der med, at for nogen har du jo bare været ham. Det har bare været tool for folk til at komme ud, jo. Det er det. Ja. Kan du fortælle mig lidt om, er der noget, du har siddet og nogle gange og altså sådan siddet med dig selv og tænkt, jo, fuck, det der shit. Ja. Jeg har brug for noget lidt mere ægte substance, og lidt mere ægte kærlighed, ikke alt det overfladiske pis og sådan noget. Ja. Kan du tage mig lidt igennem det, fordi ja, synes jeg faktisk er ret interessant. Altså, jeg har været mange, kan man sige, faser igennem, eller stadier igennem, siden corona ramte. Jeg har været, du ved, nedtrykt over, jeg synes, det var altså en sten, man ikke rigtig lavede noget. Jeg har også synes, det var super rart at slappe af, og ligesom haft tid til nogle andre ting, og så er man lidt deprimeret igen, og sådan noget. Så min humør i spil,
specielt det første halve år var meget varierende, fordi jeg kunne ikke rigtig finde ud af med mig selv. Jeg havde ikke prøvet det før. Det var første gang, at der ligesom havde været... Jeg har normalt holdt fester hver eneste uge, ikke? Siden ja, 2012. Så for første gang kom der den her lidt længere pause. Fordi selvom man har været på ferie, har man jo stadig været på telefonen. Fordi folk skulle ind og have flasker og whatever. Men... det var rigtig mærkeligt at gå for at blive kimet ned hver weekend til slet ikke at modtage nogen beskeder overhovedet, vel? Udover for ens familie og nærmeste og sådan noget, men... Altså, det må da være... Altså, eller er du bare indforstået med, at det er bare... Nå, men sådan er det bare, fordi... Det, jeg ville sige egentlig var, at... jeg kender det der game. Det var underholdningsbranchen og alt det der. Ja. Hvis du bare... Lad os sige, du er musiker. Og du bare ikke boomer i et halvanden år. Det er det. Så glemmer folk, hvad du hedder til fornavn. altså, de vil altid huske dit kunstnernavn. Ja. Men det er sådan lidt... De kan ikke huske, hvad manden hedder til fornavn. Nej. Og så er det sådan lidt... Hvad så, hvis den her kunstner faktisk er en fucking nice person? Ja. Står du, hvad jeg mener? Sådan ja. Der? Altså... For det første tror jeg, at jeg har altid været vant til det der lidt overfladiske game. Det der, nå hey, hvordan har du det? Og så lytter man ikke til svaret, du ved. Det der, man lige mødes i byen, du ved. Som sådan, det er bare, der trykker jeg bare play uden at tænke over der, det. Der er du for Los Angeles. Ja, ja, lidt egentlig. Jeg tror bare, jeg har det så meget under huden, at det er sådan... Og det meste kontakt, jeg har med folk i weekenderne, er jo sådan noget som, altså, når folk skal have bordflasker, eller jeg skal hjælpe med sådan noget. Og det er jo mit arbejde, så tænker jeg faktisk ikke så meget over det der med, sådan, om nu har alle vendt mig ryggen, fordi jeg ikke har en klub. Hvis jeg åbner en ny klub, så er jeg helt varm på sociale medier og får en masse følgere, og det stikker af-agtigt. Men jeg har jo også godt kunne mærke, sådan, så de sidste halve år er det jo bare, eller år er du nu dalede følgere. Og jeg er jo ligeglad med følgerne, men det bliver lige pludselig ret tydeligt, at sådan, nu er jeg jo ikke, du ved, nu er jeg ikke aktuel mere. Så det er ligesom sådan, på den måde, jeg synes pejlemærke omkring de sociale medier kan være lidt hårdt, at man sådan... Jeg forstår jo godt, hvorfor skulle jeg være på folks radar, når jeg ikke holder nogen fester. Så er jeg jo bare en dreng, du ved, der ikke laver en, der er hjemsendt på lønkompensation. Ikke? Altså sådan, det der, han laver ikke engang nogen klubber mere. Men jeg får ikke det svar ud, jeg gerne vil have af dig. Nej, okay. Det her med, at om du overhovedet har tænkt over sådan lidt, jo, du sagde det meget godt, jeg er tool. Men finder du dig bare i det, og tænker, that's the name of the game, eller er det sådan lidt, hvor du nogle gange her kun under corona, sådan lidt, jo, og sygt nok. Ja, ja. Er jeg kun noget for dig, hvis det er jeg, Anton, der har en klub? Eller jeg er også noget for dig, hvis jeg i morgen blev bare ham, der lavede noget helt andet? Eller er du, det er måske eller en er håndfuld, bedøvende? Nej, altså okay, men 99% er jeg bedøvende, fordi det vidste jeg godt. Ja, okay. Så det er sådan, dem, der helt ude i periferien, var sådan, ja selvfølgelig, hvor skulle de, altså det er jo bare, vi hjælper hinanden, de er jo også gæster på min klub, og jeg hjælper, du ved, sådan er det jo. Det kan da godt være, hvis jeg lige tænker igennem, at der er måske en håndfuld, hvor man tænker sådan, nå okay, jeg troede egentlig, vi kunne noget mere end du ved, bare, altså, hvor man finder ud af nu, okay, nu fester vi ikke, eller nu er klubben lukket, så nu har vi ingen kontakt. Dem kan jeg måske godt nævne en håndfuld af, hvor man tænker sådan, okay, det er, så har jeg i hvert fald lært det. Ja. Det er rigtigt nok, men langt, langt de fleste er jo bare nogen, hvor jeg sådan lever med det, og jo godt lidt vidste, og i øvrigt også måske, jeg har jo mine egne venner, og har haft dem fra start, og min egen sådan omgangskreds, så på den måde ikke rigtig sådan ked af, at du ved, de der byvenner ikke er her, vel? Nej, okay, det er nice. Der fik jeg ligesom, at du har været god til at sige, okay, men det er bare sådan, det er. Ja. For det har jeg ikke kunne finde ud af. Altså, nej. Jeg har tænkt nogle gange sådan, åh, sygt, når jeg er homie, så det er altså lige pludselig, og sygt, okay, vildt nok, ikke? Og det var meget forfriskende for mig at ligesom finde ud af nogle af de ting, fordi man bare kører med 180 km i timen den ene vej. Ja, helt sikkert. Hvad hedder det? Vi nåede til næste nummer. Sindssygt. Det er faktisk Nipsey Hussle, desværre afdød, rest in og peace. En 51-årig Jay-Z, som bare, bro, han viser bare, at han kan stadig. Altså, det er lidt flow for de unge. Han er 51. Måske lidt dumt, men altså, sådan, er det et nyt nummer så? Ja. Men tag mig lige hurtigt igennem. Jeg tror, det er gamle vokaler for Nipsey Hussle. Jeg skulle til at tage mig lige igennem, hvordan de der afdøde stadig kan lave tracks. Det er det tænkt over. Ja, men jeg tror det er, de har, når de, altså når de er i studio, alt det, så har de vokaler og alt muligt liggende. Ja, ja, du synes, de har rigtig meget, ikke? Jeg tror faktisk, det her, hvis jeg ikke er helt brændt af, så er det måske et soundtrack fra en film eller en serie eller et eller andet. Men den hedder i hvert fald What It Feels Like, og Nipsey er bare en af mine største idoler. Tænk, hvorfor ikke lige hylde ham i podcasten, og så er det Jay-Z, en af de bedste rapper nogensinde har været. Skal vi ikke bare høre det? Jo. Let's go. Anton. Ja.
Ligesom at fodboldspillere, når de stopper med at spille fodbold, eller bliver langtidsskadet, ja, så mangler de en hype. Mm. De mangler det der. Ja. Det kan jeg da også godt forestille mig, at du har bare manglet. For du har jo, det er jo det eneste, du har vidst. Det var bare, hver uge, så er der bare hype, og så er der gang, og så er der ny fest, så er der dit, så er der dat. Ja. Og nogle gange bliver man selvfølgelig også træt af det, men man har også brug for det. Det er jo det, man er vant til. Så har du bare taget Counter-Strike til dig, som er blevet din nye, hvad hedder sådan noget, hvor du får dine endorfiner og din hype, og, eller hvad? Jamen altså, jeg, ja, det er røget op igen. Jeg spillede det dengang, du ved, man gik i fritidsklub. Ja. Den helt old school, ikke? Ja. 1,6. Og så her for et par år siden begyndte mig og mine drenge at hoppe lidt på netcafé igen. Mm-hmm. Bare spille lidt LAN her og der. Og så her, da corona ramte, så tænkte jeg, så må jeg ned og købe en spand, ikke? Så røg jeg ned og købte det helt store setup med curve-skærm og lysende tastatur. Ja. Den helt er... Ja, der var dårlig stemning, da jeg kom hjem med den. Men det havde jeg lyst til. Så den står prøvet at spise på lige nu, fordi vi... Et, det er pisse grimt. Ja. To, det er rigtig konen får ikke særlig meget opmærksomhed. Og jeg tror, at gaming generelt er konernes værste mareridt. Ja. Men altså... De kan ikke komme, de kan ikke sige noget til dem. Nej, slet ikke. Æ, skal det? Ja. Ja. Men der er headphones på, jo ikke? Ja, men så kan hun... jeg ved ikke, så kører der noget Sex in the City eller andet på TV, og så har vi, så har vi bare lige en dag hver for sig, eller nogle timer hver for sig, så det er fair nok. Forskellen er bare lidt, du sidder sammen med hende, når vi ser Sex in the City. Hun sidder ikke sammen med dig, mens du gamer. Nej, det er rigtigt nok. Ja. Den er lidt hård. Når hun tænder for sexen, så går jeg op og tænder spanden, ikke? Ja, okay. Ja, okay. På den måde. Ja. På den måde. Ja, okay. Nej, men altså sådan noget som du med fodboldspillere, så du, de er jo helt tiden vant til at være der, hvor det sker. De har brug for den der adrenalin, alle de her forskellige ting. Så begynder de for eksempel og odds. De har brug for, at der skal ske noget. Ja. Hvis vi fjerner gaming, har du, nu når du har mistet lidt det der, som du er vant til, har du gået hen til nogle andre ting, som hvor sådan et... Altså, jeg kan for eksempel fortælle dig, at jeg er begyndt at gå fuld all in på minus 7 grader uden for paddletennis klokken 8 om morgenen. Er det rigtigt? Ja, ja. Det er blevet min ting. Har du nogen ting med dig, hvor du tænker sådan lidt, okay, der får jeg lidt af det der rush eller adrenalin og følelse og sådan noget? Nej, altså, i starten synes jeg jo, det var mærkeligt det der med, at min telefon var så stille. Ja. Men det er jo ikke på den måde, jeg søgte ikke rigtig sådan det der... hvad kan man sige, rush i form af sådan opmærksomhed, eller sådan, om det er mig, der har den, eller du ved. Men jeg begyndte at løbe, men det er jo så primært, fordi alt fitness er lukket. Ja, og så tænker jeg sådan, nu har jeg jo ikke nogen undskyldninger for ikke at begynde at løbe. Mm-hmm. Så det synes jeg faktisk er blevet, jeg er rigtig dårlig til det, men det synes jeg bare er rart faktisk. Og sådan, normalt har jeg bare trænet rigtig meget fitness, men det er jo lige så vigtigt også at være i god form, eller det er i hvert fald lidt... Det er sundt at røre sig på den måde også, at man lige får gang i lungerne og sådan noget, så det begynder at sætte pris på. Men, løb, men jeg er ikke sådan faktisk på den måde at søge sådan et opmærksomhedsrush egentlig. Det bør ikke at være opmærksomhedsrush, men jeg forstår godt, hvorfor du nævner det. Ja. Fordi når man så er meget out there, så er det jo psykopat svært. Når man har et eksistensgrundlag på nogle af de der ting, så er det jo psykisk svært lige pludselig ikke at være der. Yeah. Fordi så begynder man at doubte sig selv. Sådan, okay, er jeg stadig shit? Og hvorfor skal jeg være det shit? Ja. Nå, men det skal jeg måske, fordi mit erhverv har brug for, at jeg er det shit. Fordi hvis mit erhverv ikke boomer, så har jeg ikke penge. Og hvis jeg ikke har penge, så har jeg ikke husleje. Og hvis jeg har det, så kører det hele i en ring. Sådan, du ved, okay, shit. 100, skal jeg bare tilbage til det og lave... Det der, eller hvor vi hen, og jeg kan egentlig godt lide den her, jeg kan godt lide den her frihed, men okay, og så det hele de der tanker, så jeg kan godt forstå, hvorfor du nævner det her med shine og hype og opmærksomhed, fordi jeg kan godt forstå, at det ikke er den overfladiske del af det, du ser, men det er mere det der forretningsdelen af det. Lige pludselig forsvinder man jo lidt fra folks radar, og det i sig selv er måske fint nok, men som du siger, så begynder man også at tænke sådan, gud, okay, hvor længe kommer det her til at stå på? Ja. Og hvad så på den anden side? Er jeg fuldstændig uaktuel? Kan folk huske, altså kan jeg overhovedet holde en fest? Du ved? Og hvis jeg ikke kan, så skal jeg finde på noget helt andet at lave. Hvordan betaler jeg så huslejen? Og får du de tanker nogle gange sådan at lidt, åh shit, man, hvad gør jeg, hvis jeg ikke er det shit mere? Altså? Ja, selvfølgelig, det gør jeg. Men man kan sige... Det der med det der, alle ligger lige nu, ikke? Der er ikke nogen andre, der bare er i gang med at brande sig selv fuldstændig på festfronten. Så på den måde er det jo ens for alle. Jo, der er nogen ude ved Nyhavn, der holder en fest for 105 mennesker, men det ved jeg ikke, hvem var. Nej, det er rigtigt. Dem kender du 100%?
Jamen, ja, der er nogle. Jeg var der ikke. Nej, jeg, der er selvfølgelig der private fester rundt omkring, men det skal det ikke gøre. Nej, det skal det ikke gøre. Nej. Altså, sidste sommer, hvor der lige var sådan... Sidste år var der jo lige sådan nogle måneder, hvor der lidt var sådan en form for coronapause. Altså der var distortion i Kødbyen. Ja, ja. Selvom der ikke var distortion. Hvor det var sådan, jeg ved ikke, der var bare 2 eller 3 måneder, hvor vi besluttede os for, at det ikke skulle ikke eksistere. Det skulle i hvert fald ikke fuck med vores sommer. Så i den periode, hvor der ikke rigtig var nogen restriktioner, der holdt mig og nogle af de andre fra klubben, holdt lige 2 fester på Karma Sushi i Nyhavn. Ja. Som også gik sindssygt, så tænkte jeg, okay, vi kan stadigvæk. Men jeg tænker der nogle gange over, sådan, gud, kan jeg vide, om jeg overhovedet kender folk, der vil gå ud mere, eller om de alle sammen har fået børn til den tid, det her er færdigt, ikke? Mm-hmm. Og hvad gør det ved dig, når du får de der tanker? Jamen, det er ligesom, hvis en kok lige pludselig tænker sådan, gud, det kan være, at jeg ikke kan lave mad den her dag, så er jeg fucked. Men her er det bare ikke mig selv, der 100%, det handler om mit netværk og hvem jeg kender. Og hvis dem, jeg kender, ikke synes, det er sjovt at feste mere, fordi det har stået på i 2 år, så er det jo ikke min skyld, men det er jo fact, så er det jo sådan, det er. Så må man ud og finde nogle unge talenter. Der er jo altid nogen, der vil gå ud, så på den måde ved jeg om markedet. Vil du gerne lave alt det her? Fordi jeg ved, lavet lidt research, at du også er med i noget, der hedder Bar Poldo, ja. Som er en bar. En vinbar, ja. Vinbar, og så er du også med i Skinbuksen, som er sådan en Danish restaurant. Ja, smørbrugsrestaurant, ja. Som du har lidt andel i, så man kan jo se, at du er jo begyndt at bevæge dig ud. Ja. Bare lidt ud. Der er stadig alkohol, der er stadig, du ved, alkohol, mad, ja. du ved, alt det der. Du ved. Men det, der også er ret interessant ved restauranter, det er det, der er mange, der ikke ved, det er, at det er jo ikke maden, man tjener penge på. Nej. Det er jo drikkevarerne, fordi madens avance er ikke overdrevet stor, men det drikkevarers avance er. Ja, præcis. Og det er pisse dyrt at have restauranter med medarbejdere, husleje og alle de her forskellige ting. Ja. Og derfor tænker jeg, at det er måske meget godt, at du kommer fra busmiljøet. Ja. At du ikke er helt god ud af det, men du er jo ikke med i Arch mere. Altså, nej. Lige inden corona, der er 2 uger inden, Mette Frederiksen lukker landet ned, der sælger jeg faktisk, eller det gør vi alle sammen, mig og Remy og den tredje partner Emil, sælger alle sammen alle vores anparter til en amerikaner. Fordi han er... Det kan jeg sgu da godt huske, jeg læste. Det kan jeg godt huske, jeg læste. En amerikaner, som har kørt klubber før i Vegas, LA og Miami, har fundet en dansk pige, og vil gerne have noget at rive i, når han er her. Og det var ligesom sådan en forhandling, der stod på siden november. Mm-hmm. Så det var ikke engang sådan en, og coronaen kommer, og lad os lige lave den her, lad os tørre den af på ham, fordi det var så heldigt. For os, det er jo lidt timing for ham, men det var helt tilfældigt. Der var ikke noget... Remy vidste bare, der kom corona. Man. Måske han havde det, for jeg ved ikke. Ja, han havde nogle news. Remy har ved mange ting, det kan jeg godt love dig for. Det kan godt være. Vil du høre en god griner? Ja. Jeg vandt engang en pris for bedste online-magasin, Club Awards eller sådan noget, hvor vi vandt over Soundvenue og alt muligt for DDS, den der hjemmeside, jeg lavede. Og så gik jeg på scenen, og så takkede jeg Emil Lange og Remy. Hvorfor? Bare fordi. Bro, bare fordi. Jeg gik på scenen, du ved, det er det, wow! Rejser sig op fra sofaen, skal op og holde takketal, og jeg irriterer mig, den der takketal aldrig er kommet ud til folk. Jeg takker, hvad hedder det, til Remy og Emil Lange, det var DJ, og hvad hedder det, og så sagde jeg et eller andet til sidst sådan, jamen, vi ses på søndag, eller sådan noget. Og det var min takketal for at vinde årets bedste musikvideo, bro. Personligt, det var Club Awards er lidt whack og sådan noget. Det var ikke sorry to say it, men det var stadig sygt, at det var sådan en med stemmer og sådan noget. Ja, altså, sådan, hvor var det nu, det var henne? Jeg kan det var sige, i Ballerup. Ja, ja, sådan noget. Ballerup var super ren eller ja, sådan noget. Ja, ja, præcis. Jeg vandt også en pris. Men det er... Og så det andet, jeg kan huske Remy for, det er, at han stod sammen med Rasmus Sækkeberg ind på Arch, og så snakkede i mikrofonen og sagde, yeah, come on, everybody. Og sådan, det er de bedste sådan der minder, jeg har med Remy. Jeg kender ham jo ikke, men... Og så kender man jo fra gamle dage som producer, du ved, og du ved, med X-Factor og sådan noget. Men, han havde for vane på ligesom at altid lægge No Diggity, eller hvad den hedder, indover. Ja. Selvfølgelig. Ja. Du kan ikke have en natklub, uden at lige nogle gange lige få lidt shine, du ved. Nej, det er det. Folk skal også lige huske nu, men fuck det er, der også ejer den her, ikke? Præcis. Men det er jo dine gamle kollegaer, jo. Ja. Jeg kender ham ikke, jeg laver bare lidt sjov på ballade. Ja, ja. Det er fordi, jeg tror, alle har en eller anden mening om Remy. Det tror jeg også. Altså. Sådan er det, når man er, når man er landskendt, ikke? Ja, ja. Men vi solgte lige inden corona, og på grund af, det hele gik så stærkt, ja.
Så jeg er stadig ansat på Arktis, teknisk set. Okay. Og hjemsendt på lønkompensation. Men jeg ejer ikke noget af den mere. Mm. Så, og ja, i det forhold til sådan restaurant og vinbaren, jeg er vokset op i restaurationsbranchen, godt nok med natklubber, men jeg synes, jeg elsker den, fordi jeg elsker at bygge... Så du vil stadig gerne lave disco live og alt det der? Ja, altså, nu må vi se, hvad tiden bringer, men jeg kan bare mærke, at jeg er ikke færdig med restaurationsbranchen. Jeg elsker at bygge koncepter og sådan, du ved, se, hvad der... Jeg går meget selv ud og spiser og drikker, så ved, hvad jeg synes, der er fedt, men også måske, hvad folk synes, der er fedt, så har jeg en anden idé om, jeg bilder mig selv ind, jeg kan finde ud af det. Mm-hmm. Og jeg... uden jeg skal stå i køkkenet, eller være floor manager, eller være vinsommelier, så har jeg bare en eller anden... Jeg kan godt lide at sætte et team og lave konceptet, og ligesom, ja... Jeg kan godt lide at lave ting i restaurationsbranchen. Ja, idéudvikling, ikke? Ja, præcis. Når du så kommer ind i bare Poldo og skinbuksen, og det er bare en t-shirt, som var med i Løvens Hul, og hvad hedder det, som du også er med ind over. Hvad er det for nogle roller, du har? Fordi det kan godt være lidt flyvskroller måske. Ja. Altså, på, man kan sige, i natklubbranchen har det jo altid været, at mit opgave er at fylde klubben. Du skal bare skaffe mennesker. Og det er jo også igennem PR, marketing og branding, som det også hedder, men du ved, dengang... Og det, der føles måske nemt for dig, kan være, at det føles som det sværeste for en anden. Ja. Og du kan måske gøre det på 2 timer. Han vil skulle gøre det på en uge eller et eller andet. Ja. Men folk skal ikke hate, fordi du ved, altså... Nej. Det er jo dit talent. Ja, ja. Og nu har jeg jo gjort det så mange år, så nu ved jeg også ligesom... Nu kender jeg opskriften eller formlen på, hvordan man gør det nemt og hurtigt, og hvordan giv man den lige, gør det rigtigt. Mit eget sted, ikke? Det skal jeg nok. Er det ikke rigtigt? Du skal lige give mig den der opskrift der. Hvorfor mange mennesker til åbningen? Ja. Men du ved, så laver vi en smørbrødsrestaurant, og der kan jeg jo godt mærke, der er det jo nogle helt andre knapper, der ligesom skal trykkes på. Altså, der er det jo ligegyldigt, om jeg skriver til piger, om de vil komme ned og spise, fordi det kan jeg godt, men de skal betale. Du ved, forstår, hvad jeg mener? Det er nogle helt andre sådan, knapper, der skal trykkes på. Jeg kan så ikke i stedet for champagne, så er det snaps og sådan noget. Ja, men de skal betale, du ved, det er ikke gratis. Og det er også måske ligegyldigt, at jeg lægger en story op af en robrødsmad dernede fra. Altså, det trækker jo ikke nødvendigvis folk til. Og det måske er vores primære publikum jo 45 eller 50 plus. Så finder man ligesom ud af, hvordan prøver vi at ramme dem. Så det er også været nogle sjove opgaver for mig, ligesom at, og nu har jeg læst marketing på CBS, så ligesom tænker, okay... Det er lidt svært at bruge de her marketingredskaber, når jeg holder fester, fordi jeg skal bare bruge folk, men... Okay, du har læst CBS marketing. Det er noget, vi faktisk aldrig til. Nej, efter gymnasiet, så du... Det er også, fordi jeg har en uddannelse, jeg slet ikke bruger, så man glemmer det lidt, ikke? Jeg har læst HD, både første del og anden del på CBS, så det er sådan 4-årig, hvor jeg har læst marketing. Du ved, det er sådan, du læser marketing. Men det er jo ret vigtigt, bro, fordi så er du jo ikke bare ham, den flotte, sjove, charmerende fyr. Du ved, altså, så er der også... Det kan godt være, at du for nogen, sorry to say, vil fremstå sådan lidt, ligesom jeg også gør for nogen, sådan lidt dum, du ved. Ja. Men... Jamen, jeg er sådan... Vil du se, sagde til mig en gang? Nej, men jeg vil gerne høre det. Han sagde, stay foolish, stay hungry. Okay. Det har altid sat sig i mig. Ja. Det giver god mening. Så var jeg sådan, hvad betyder det, bro? Så grinte han på den, og sagde, stay full, stay hungry. Ja. Og da jeg sagde, hvad betyder det, bro, da jeg gjorde sådan her, ikke? Så flækkede vi og grinede, fordi det var præcis det. Ja, han mente bare, gør din ting, du lader folk ud. Du forstår godt, hvor jeg vil hen, ikke? Jo, 100%. Nej, jeg besluttede mig for, at det var under Jupiter-perioden, hvor jeg tænkte sådan, det går ikke, jeg bare fester. Der vil jeg blive ældre, måske jeg også skal begynde at læse et eller andet, men... Det var jo stadig mit arbejde, så der er sådan en uddannelse, der hedder HD, hvor du ligesom, du læser om aftenen, mens du har et fuldtidsjob. Mm-hmm. Som egentlig er ret god på CV'et, fordi du viser, at du både kan have et fuldtidsjob, men du kan også godt læse samtidig. Mm-hmm. Den bliver også kaldt skilsmissestudiet, fordi der er mange, der bliver skilt af den. Fordi du arbejder, og så læser du, og så ser du ikke din partner, ikke? Mm-hmm. Men, men du blev bare gift i stedet for? Jeg blev bare gift. Det var først senere. Ja, okay. Du lod den omvendte. Ja, præcis. Ja. Der læste jeg marketing management i 4 år. Jeg blev færdig med det. Og så kunne jeg ligesom prøve at bruge noget af det til at lave marketing på vinbaren eller smørbrødsrestauranten. Mm-hmm. Nogle lidt andre redskaber, jeg skulle tage fat i der, når man holder fester. Det er generelt, altså sådan, PR-branchen, eller PR-vinklen i natklubsbranchen, er ikke som de fleste PR-brancher, tror jeg. Det er jo bare personlige relationer at skrive til folk i chatten og sådan noget. Det, sådan fungerer ingen andre forretninger. Tænk, hvis jeg skulle skrive til folk i chatten, hey, vil du ikke købe nogle t-shirts?
Køb fire, og så giver jeg den femte. Du ved, det, sådan er det jo ikke, altså. For at tvinge folk til at købe. Ja, præcis. Men det er rigtig faktisk, når man tænker det, over det. Fester. Kom lige til fest. Ja, præcis. Og så ved du, han skal nok købe noget booze, eller yeah, whatever, eller få lige den første. Ja, få den første, eller, så ved du, altså bro, umuligt, du køber en flaske, yeah, og ikke køber to, tre, eller eller du ved, så får du entréen, eller sådan. Ej. Køb lige nogle t-shirts, så giver fragten, du ved. Det er altså, ind på disco, du ved, jeg skal ikke bruge nogen penge. Ja. Få lige en flaske, ender altså med at bruge lapper alligevel. Du ved, sådan er det. Okay, måske give en gratis første t-shirt, så bagefter det andet, det koster, du ved. Præcis. Ja, okay, det er sgu rigtig nøj, det har jeg ikke tænkt op. Du var koldt nok at skrive til en, hey bro, jeg har lige åbnet den her webshop, så kan du ikke købe 5 t-shirts yeah, af mig, eller hvad? Ja, så giver jeg fragten. Ja. Ej, okay. Ja. Men, men Anton, det hedder det, jeg sidder nogle gange og skriver sådan nogle noter ned. Ja. Bare for ligesom at ja, have en sidste stil og komme rundt omkring nogle forskellige ting. Vi kommer meget igennem, hvordan du startede. Mm. Du var ishockey, så kom disco, kom dit, så kom dat. Du har været alle de her forskellige steder i din rejse, ikke? Nu er du med i, hvad hedder det, det er bare en t-shirt, som er, har været med i en lønsugle, og som er sådan en t-shirt-webshop. Ja. Bare Polte, som er en vinbar, og Skinbuksen, er det den her? Ja. Ja, som er en smørbrøds. Ja, sådan en traditionel restaurant med dansk mad, dansk ikke? Mad, ja, ja, det kan jeg fandme godt lide. Jeg kan rigtig godt lide den der, der hedder, finder den hedder, den der den klassiske. Er den det Vildefisland, eller nej, nej, altså ikke smørbrødet. Den der butik, der ligger nede ved, er det sådan noget med å? Nå, Romans, ja. Nej, der ligger, jeg ved ikke, om den hedder AA, der ligger, det ligger tæt, du ved, når du kommer fra Nørreport, ikke? Mm. Så går du ned, så er det første springvandsplads. Nå, Sjønemands. Ja, tak, ja, min ja. Den der motherfucker. Legendarisk. Sorry to say, den er heftig god. Ja, helt sindssygt. Wow. Der er ligesom sådan, nu skal jeg jo ikke sidde og snakke med dig og sådan noget. Ja, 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 men, ja. Men altså sådan, der er ligesom to steder, som måske er konge og dronning inden for den. Ja. Det er Sjønemand, som du siger, ja, og så restaurant Sankt Anna. Det er noget, hvor kongehuset sidder og spiser smørbrød og drikker snaps, ikke? Ned på Sankt Anna plads. Jeg har kun hørt navnet, men jeg har aldrig været der. Super nice. Ja. Lidt mere fine dining, eller fine dining, du ved, men der ved du på ja, og sådan noget, ikke? Men jeg synes, det er genialt, bro. Ja. Ligesom du ved, det der med Umut, du ved, han er sådan tyrker, og så har han lavet dansk mad og alt muligt. Det er sjovt. Når du er ung, jo, ja, så er du sådan lidt. Og det tror jeg måske også, man er andre steder, som er sådan lidt dansk mad. Hmm. Og så tager du til udlandet og væk i nogle tid, og så tænker du, så bliver du ældre, og så finder du ud af, jo, den der fucking æggemad, den der, det der rugbrød, jo, den der fucking whatever det nu er, der er dansk, det er jo heftigt. Ja, ja, 100%. Og det sætter man bare ikke pris på, når man er ung. Nej. Og man forstår det heller ikke. Og sådan, du, hvis jeg var 15, og der var ingen, der skulle sige til mig, at jeg skulle betale 120 kroner for rugbrød, eller, eller jeg vil sige til ham, du må være helt brændt af, bro. Jeg kan købe shawarma til 50 kroner, 40-30, der smager 30 gange, og det bliver større, bedre, mæt, alt det der. Men jeg synes, det er genialt tænkt, det der med at tage det danske smørbrød og sådan noget. Det er fucking nice. Ja, jeg kan lige komme forbi. Når jeg åbner ordentligt 100%. Jeg har ikke været der endnu, jo. Den er faktisk, det er måske et af de steder, jeg har, der har været allerhårdest ramt af corona, fordi at vi danskere spiser, jo, vi spiser dansk mad, men det er meget sådan anledningsvis. Ja. Det er påsken, det er en julefrokost, det er måske, det kan være en fødselsdag eller et eller andet, men vi er ikke sådan dem, der bare lige rammer en dansk restaurant og skal have noget, noget smørbrød eller en snitsel. Men det er jo turisterne, der synes, det er sjovt, ikke? Fordi ligesom vi vil have spansk mad i Spanien, så vil de gerne have dansk mad i Danmark. Så og vi går jo bare på forhold til at købe indisk eller et eller andet. Præcis. Eller sådan, altså, jeg forstår. sygt, nå. Okay, så det der står du lidt i dit liv. Ja. Du har alle de her forskellige ting. Ja. Corona er stadig her. Jeg har skrevet, apropos, du sagde det der med, så bliver man et ansigt udadtil. Ja. Det kan man også sige, at du har været i lang tid på en bestemt måde, og så lige pludselig, så bliver du der endnu mere nu, for du er med en løvesugle og sådan noget. Ja. Har du nogensinde oplevet sådan noget, hvor du sådan angst for det, sådan, altså sådan det her med, at du går en tur, og så føler du sådan, jeg vil bare have min hætte og min solbriller på, og altså jeg ved godt, du ikke er A-kendt. Sorry to say, det er jeg heller ikke, og jeg vil heller ikke være det. Nej. Men jeg synes, det er sjovt, fordi jeg tror på en eller anden måde, så er altid, når jeg har snakket med folk i min podcast, på en eller anden måde, så er jeg altid kommet ind på det emne. Ja. På en eller anden måde. Ja, altså,
som du også lige selv nævnte, så er jeg jo ikke i en, i en liga, hvor det bliver ubehageligt. Nej, det er jo ikke sådan, jeg skal have hætte på, når jeg går ud for min dør. Jeg synes, jeg er måske mere det der, hvor jeg kan se en gang imellem, så kan jeg stå noget spærren, så kan jeg se på personen, der kigger på mig, at han eller hun kan genkende mig. Mm. Og det er jo meget hyggeligt. Yeah. Så længe den det ligesom er i det leje, og det ikke er sådan, du ved, det har ikke noget været noget irritationsmoment for mig. Og det er jo også bare igen, som du siger, det er jo med til at gøre, at jeg har måske lidt bredere reach, når det er, jeg så taler om noget. Mm. Og det kunne være et nyt sted, eller en ny farve på t-shirten, eller sådan nogle ting. Så, ja, så du ser meget det, det kommer, ja, positivt i det. Ja. Yeah. Og sådan ligesom, okay, det kan jeg udnytte, uden at det udnytte skal være et negativt ord. Ja, men det tror jeg, man er nødt til. Ja. Ligesom at sige, okay, det er bare sådan, det er, og ja, så følger der også nogle gode ting med det. Ja. Men hvad er de dårlige ting, der følger med i det? Jeg kan fortælle dig for eksempel, at jeg havde J-Mike herinde, som laver YouTube-videoer om fodbold og fodboldstøvler eller sådan noget. Ja. Han sagde noget helt sygt til mig, som altså han har jo lavet det i over 10 år. Ja. Han sagde i mit interview, sådan, det er først for 2 år siden, eller 3 år siden, at han er begyndt ikke at blive påvirket af YouTube-kommentarer på hans videoer. Mm. Og der sad jeg sådan, bro, du har lavet det over 10 år. Ja. Og så sagde han, ja, men jeg havde samtale med min kæreste og snakket om det her. Nu har jeg det sådan lidt, du ved. Ja. Sådan, og prøv at tænke på, hvor befriende ja, det må være. Er du også kommet til et sted, hvor... Eller er du stadig ikke det? Eller kom det, hvornår sådan med, at jeg er egentlig faktisk lidt ligeglad med, hvad folk siger? Ja, altså, jeg prøver at ligesom sige, det er så lille en del, der er negativ, og så stor en del, der er positiv eller er søde. Så, men nej, jeg bliver faktisk stadig påvirket af det. Jeg har ikke lært det der endnu. Jeg håber, det kommer. Mm. Nu er det heller ikke så tit, det sker for mig, men nej, når det så sker, så kan jeg godt mærke, at det er sådan... der vil nogle gange være rar, hvis folk ikke havde en mening om mig. Fordi det er tit, at det er folk, der ikke kender en. Og det er det der med, som også er lidt bagsiden af medaljen ved de her sociale medier, det er, at alle kan brække sig ned i tastaturet og sidde derhjemme og svine folk til, og, sådan, og så bare du ved, lukke telefonen og lave noget andet, og så uden at tænke over, hvad det er for en, altså, hvad de lige har gjort ved et andet menneske. Ikke? Mm-hmm. Og det tænker jeg ikke helt klart af. Det er lidt nedtur, hvis alle har en Facebook-profil. Altså sådan nu, Facebook er blevet den nye nation, ikke? Før var du derinde, alle tosserne sad og fyrede den af, og nu er det jo bare ja, over det hele. Især på fake-profiler. Ja, det er ikke. Nul opslag, nul følger, og de følger nul selv, ikke? Altså, så er det bare en eller anden, de lige har lavet for der at kunne sige folk lige til. Så du, der er en, der lige har lavet en fake Tinder-profil med mig? Nej. Jeg vil sige, fake Tinder-profiler, dem har jeg også haft nogle del af. Bro, jeg har kun meget sjovere. Tinder har det har du sikkert, men jeg er ikke lige så flot, som du er, bro. Så hvorfor vil du lave en med drugs? Jeg har ikke det der pretty face, for så var du mener sådan lidt. Og hvorfor vil han kalde mig? Eller hun, eller hvem the fuck er, der har lavet den? Drippies med set til sidst. Og stod en ting, ikke? Først og fremmest, så vidste jeg ikke, om det var Tinder. Fordi jeg har kun haft Tinder én gang i en halv dag, og det var slet ikke noget for mig. Nej. Fordi jeg er mere sådan en, du ved, jeg vil gerne møde folk i virkeligheden. Ja, ja. Så jeg vidste ikke engang, om det var en Tinder-profil, men jeg tænkte, det lignede lidt det der. Mm. Men jeg blev faktisk ordentligt glad. Jeg var sådan lidt, du ved, der en, der har lavet en fake-profil om mig, bro. Jeg var sådan lidt... Det første gang i lang tid, jeg følte mig sådan ordentligt lækker. Du var sådan, åh, sygt nok. Du var, folk vil lave en fucking fake Tinder-profil. Og så skrev jeg sådan, du var ude på Insta, og var sådan, hvad gør man egentlig i den her situation? For det er måske lidt fuck. Hvad så, hvis jeg lige pludselig får en flad en eller anden pige ned i Netto? Nå, ja, ja. Du var, shit. Ja. That's why. Ja. Du var, det er derfor, jeg fik en flad, fordi jeg har med mig fucker på Tinder, har siddet der og lavet fuld rav og sådan noget. Ja. Men så var der en, der skrev en skør en. Så jeg sagde, hvad skal jeg gøre? Så var der en, der skrev 2 skøre ting, er du klar? Ja. Den ene var, bro, det er sindssygt, der er nogen, der gør det hårde arbejde for dig. Kæft en legende. det er jo rigtigt, for det er hårdt tryk, det der swipe. Der kommer sådan en, der kommer sådan noget på Wish, du kan købe, hvor der er sådan en hånd, der gør det for dig. Det var sådan er det en, sådan en med batteri. Det var, ikke? Og så var der en, der sagde en endnu mere snigeren. Jeg har slet ikke tænkt i de baner. Jeg har aldrig prøvet at folk lave fake profil og sådan noget. Ikke? Så var en, der skrev, bro, du laver også en fake Tinder. Og så finder du match med den, og så catfisher du ham eller hende. Og så mødes du, og så finder du ud af, hvem det er, der har lavet den med dig. Og så tænkte jeg, kiggede på min to-do-liste på bærbaren, så tænkte jeg, det har jeg ikke tid til. Nej, det bliver ikke det. Men hvis jeg havde tid, havde jeg måske overvejet det. Bare for sjov.
jeg har faktisk altid stenet over det der med, lige præcis fik Tinder-profiler, hvor man er sådan lidt, hvorfor? Altså, hvad er dit endgame her? Ja, fordi du ved jo, du kan jo ikke mødes med folk, du matcher med alligevel, så det, jeg ved det ikke. Det må være lidt sådan noget, lidt karaktermor-agtigt noget. Du ved, enten der. Det, eller det der med sådan, okay, så laver du en fake Tinder, og så matcher du med nogle flotte mennesker, og så får du noget selvtillidsboost over det, selvom du godt ved, du ikke kan møde. Jeg ved ikke, folk er mærkelige. Jeg har faktisk altid stenet over, jeg synes, det ikke giver nogen mening rigtigt. Prøv at høre, vi skal spille dit nummer, og så skal vi slutte af med en masse løvenshulssnak og fremtidssnak. Kan du fortælle om dit nummer og præsentere det? Jamen altså, det er bare et nummer, jeg synes, jeg synes kendetegnet ved rigtig gode numre, det er nogen, du altid kan lytte til. Ja. Om du fester, om du sidder i bussen, om du cykler, om du slapper af, whatever du gør. Så, og det synes jeg, det her nummer, det kan det hele. Okay. Jeg synes, det er... Jeg synes bare, det lyder fucking nice. Det gør det, og jeg kender det. Ja, sindssygt. Der er jo ikke rigtig så mange, der kender det, men ja, okay. Du har arbejdet med musik i 15 år, så det gør det. Det er et rigtig fedt nummer. Det er Mr. Easy. Ja. Med Skin Tight. Ja. Jeg vidste ikke, du havde sådan en Afrika-vibe i dig. Jeg har det hele. Jeg har hørt så meget forskelligt. Berliner techno, African vibe, det hele. Let's go. Der er også virkelig mange, der begyndte at høre Burna Boy. Ja. Som aldrig har hørt den slags musik før. Ja. Så ja, og med det sagt faktisk ikke, så skal jeg til Uganda på mandag. Det sagde du godt, sindssygt. Det er til alle lytterne derude. Er Burna Boy derfra? Nej, han er fra Nigeria. Nå ja, det er rigtigt. Der er nogen, der tager til Dubai og fester under en pandemi. Ja. Og så er der nogen, der tager og laver, hvad hedder det, sådan noget velgørenhedsarbejde, og risker sig selv i Uganda, og så vil jeg bare sige, choose who you support. Og så har jeg sagt nok, let's go. Doom. Ren hygge. Jeg synes, det er en rigtig dejlig afslapsang. Det er det også. Giver gode vibes. Jeg har to hurtige spørgsmål til dig. Er du klar? Ja. Og så skal vi videre og snakke om alt muligt hygge. Ja. En af mine yndlingsprogrammer, Løvens Hule, som... Ja, det tager vi bagefter. Er det ikke et kæmpe problem, at folk forventer at komme gratis ind på et diskotek? Og folk forventer gratis, at de er blevet forventet med gratis? Fordi hvis du tager ud i andre lande, bro, så er der ikke så meget. Altså, du betaler bare. Lige meget hvem du er. Altså, du betaler bare. Men det, der er sjovt ved den bymiljø, det er jo, at man faktisk har det stramt med, hvis de skal betale en gang. Men de har ikke noget imod at gå ind og betale 5 lapper, 10 lapper for drikkevarer. Nej. Men hvorfor er det så meget en kniv i hjertet, at man skal betale 100 kroner eller et eller andet i indgang, men man har ikke noget imod at betale 10 lapper, når man kommer ind? Og er det ikke et kæmpe problem? Fordi prøv at tænke på, hvor meget omsætning, der bliver mistet ved, at folk forventer. Det er blevet sådan en normal ting, jeg skal gratis ind. Ja. Jo, altså... Jeg ligger guldpinden, forstår du? Sindssygt spørgsmål, mand. Sindssygt spørgsmål. Vi er jo også et eller andet sted her, nu siger vi, men også i branchen er jo selv lidt skyld i, hvor forvente man gør gæsterne. Fordi i København er det jo meget, altså er gæster ofte, man kan sige lokale, og folk, der går ud her, hvor hvis du går til London, så er det jo meget turister. Mm-hmm. Men fordi vi er sådan en lille by, så er det jo os selv, der ligesom skoler folk til... normer og regler i forhold til, hvordan det er at gå ud. Og det er jo også dumt at give folk fri bare for 80 kroner. Fordi så forventer folk, at sådan, så er det prisleje, det koster at gå ud. Mm-hmm. Så det har taget lang tid ligesom at lære folk med, at okay, nu koster det 150 at komme ind, og der får du altså ikke fri bare. Mm. Ja, for der er ikke nogen folk, der går ned på en restaurant og tænker, åh, jeg skal bare spise gratis. Nej, det er det. Du går helt betalt, og sådan er det bare. Ja, jeg tror, at indgangspengene, er dem, der er mest kniv for folk, fordi du teknisk set ikke får noget for dem. Hvor folk tænker sådan, det er lidt dumme penge. Og det er også det, man har lidt nemmere ved som arrangør eller promoter at sige, så får I gratis entré, hvis man lige lokker nogen ind. Ikke? Ja. Så er det ligesom, så kommer I bare gratis hen. Så de der gratis entréer sidder måske også lidt løsere end gratis. Men vil du, nu spørger bare dig, men det er jo nogle andre mennesker før din generation, som har været med til at gøre det. Ja. Hvis du kunne ønske, så ville du nok ikke have det sådan, vel? Nej, men det er også... Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare. Jeg kan også være... Jeg røg fedtefædret på det her, men... Det er svært at få det her til at lyde ikke douchebag-agtigt, men nu siger jeg det bare, som det falder mig ind. Men det er svært at fylde en klub med rigtig nice folk, hvor alle gider betale entré, fordi at alle de folk,
der er nice. Nu siger jeg nice. Man kan godt være nice, selvom man ikke hører under det her, jeg snakker om. Alle dem, der er kendte. Alle dem, der er noget ved musikken. Eller om de, det kan også være, at de bare du ved, er kunstnere, eller star, whatever, et eller andet. Altså, ja, ja. Hvis man skal fylde en klub med cool folk, så mener de cool folk, ligesom, at sådan, så er de lige så meget en gave til klubben og for at være der. Så deres valuta er deres tilstedeværelse på en eller anden måde. Hvor det, sådan, det er jo lidt mere, nu bliver det også sådan lidt stereotyp, men det er jo lidt mere home-afdeling i Valby, eller nybolig i Valby, som glædeligt betaler entré, fordi nu skal de i byen, ikke? Ja. Og dem kan man godt have inde, men det er bare for at sige, sådan, det kommer an på, hvad målgruppe man har, ikke? Ja, altså, sådan, der er jo virkelig nogen, der ikke kunne finde, de kunne heller ikke drømme om at betale for deres drikkevarer. Det er ligesom klubben, der skal finansiere det, hvis klubben altså, vil have dem. Altså, eller så tager det et andet sted hen, ikke? Og i starten følte jeg, at den lå på mig, fordi jeg jo så faldt i søvn og sådan, gud, hvad hvis de havde en lorteoplevelse, eller de synes, jeg er nar nu, eller sådan noget, ikke? Så, ja. Anton, der er Løvens Hule. Det er et program, jeg har set alle sæsoner af. Ja. Jeg synes, det er pisse fedt. Det er meget rundt. Jeg ved godt, det er et underholdningsprogram. Ja. Jeg ved godt, det bliver redigeret på sjove måder. Jeg synes, at de er vildt gode til at redigere. De lægger vildeste underlæggende musik, måden de klipper. Jeg laver jo selv video, tv, produktion og alt det. Så når jeg sidder og ser noget, så er jeg måske lidt arbejdsskadet. Ja, jeg holder meget øje med, hvordan de bygger det op og hvad de gør. Ja. Jeg synes, det er fedt. Og du er med i det sammen med din... I er tre partner i det bare en t-shirt, men den ene kunne ikke... Ja, fire. I fire, undskyld. Ja, ja. Men den ene kunne ikke, det vil sige, tre ud over dig. Ja. Jamen, altså, det er jo ret vildt. Først og fremmest, så vil jeg sige, at Jesper Buch begik en kæmpe stor fejl ved at med det samme og så hurtigt gøre to ting. Et, divide dig væk fra dit crew. Ja. Nummer to, at han åbenlyst fortæller til de andre, at vi har en guldfugl her. Ja. Fordi at det, man skal huske, det er, at Jesper Buch har Shape New Tomorrow, og er en Ivy slipse, og sikkert nogle andre ting. Ja. Og jeg tror, noget af det, der er største problem for Deep Brains, det er at få noget coolness. Fordi man skal også bare huske, uden at finde nogen til, Jesper Buch er også bare en jøde. Ej, jeg tager pis på dig. Ja. Men det her med at få coolness og alle de her forskellige ting og sådan noget i tøjbranchen, det er faktisk noget af det sværeste. Ja. Og der har du, det kan han se, det han åbner op, at der kender du en masse mennesker, som han måske rigtig gerne vil have, gik i noget af de brands, han har, fordi at det er måske lidt mere regular people, chill, det var normal, det var som går i den slags tøj. Ja. Og så lavede han en kæmpe fejl, fordi det havde ikke været sikkert, at de andre to investorer, som gik med jer, havde set den fidus. Nej. De havde måske blevet overrasket, i omsat for 450 i juli måned. Ja, ja. Wow, på en t-shirt. Hvad så, hvis vi lavede hætte, tror jeg? Hvad så, hvis vi lavede bukser? Hvad så, hvis vi lavede... Så de tænker på den. Men det, du kan, meget vigtigt, det er ikke noget, man kan lære at købe sig til. Nej. Nej, nej. Forstår du, hvad jeg mener? Det har taget år. Det tager år, og du kan ikke købe et netværk. Du kan ikke... Hvis min far var fucking rig, så kan jeg ikke gå ud... Og så om fire måneder, så kender jeg alle, jeg skal kende, fordi jeg bare har penge til det. Du kan ikke købe dig til det. Og det der er spændende, synes jeg, ved alt det der, og hele den der måde, hvordan han blower det off. Fordi jeg synes, alle løverne er vilde, og jeg synes især Jesper Buch er fucking sej, og alle de her forskellige ting, og jeg er kæmpe fan af alle sammen, virkelig. Men på et business perspective, så begik han en kæmpe fejl ved at gøre det der. Ja. Ja, ja, det var også det var heller ikke et tilbud, vi overhovedet havde forberedt os på, ville ske. Jeg kan heller ikke finde ud af, om det sådan... Jeg tror, han mente noget af det. Ja. Men jeg har også en eller anden idé om, du ved, at sådan, han også bare laver god tv. Ja. Der skulle laves lidt god tv, og jeg lover dig for, det der moment, hvor han siger 5-5, 20, 60%, der sad jeg seriøst sådan her. What? Men det kan det godt være, at de ville have tænkt, at jeg kunne hjælpe med at få nogle forskellige personer i deres shaping eller et eller andet. Ja. Men det var aldrig rigtigt et tilbud heller, som vi overvejede sådan seriøst. Ja. Nu var det også, fordi vi var lidt privilegeret, der kom et andet tilbud, som, okay, så lad os tage det agtigt. Ikke? Hvis det havde været det eneste tilbud, så ved jeg ikke, så kan det være, at det havde været nogle andre 30 sekunder, vi har haft der, hvor man lige får lov at vente om. Men og hvor lang tid var I inden rigtigt?
halvanden time-agtigt. Så det er sådan en, du ved, en eksamen. I var der inde i halvanden time, og så var der været 10 minutter. Så klipper de det. Vi fik faktisk 17 minutter, hvilket er lang tid, men nogen får jo to. Ja, nogen får, ja. Så, okay, halvanden time, og I får 17 minutter. Ja, vi havde jo rigtig sus på, hvordan det var klippet, fordi vi vidste jo godt, det gik godt med den her, fordi vi fik en investering, men vi havde jo ikke set noget, før det kom ud. Nej, det får I ikke lov til. Nej, det får vi ikke lov til. Løverne får lov at se lidt, tror jeg, men vi fik... Nå, så det kom ud om morgenen, hvor du kunne streame det, hvor det blev vist om aftenen, den dag får vi lov at se det. Var det... Selvfølgelig bliver man smiret, men var det ikke også lidt ubehageligt, når man er et hold, og skulle stå der og blive udvalgt sådan der? Jo, altså... jeg tog det jo instinktivt som et kompliment, for han jo gerne ville arbejde sammen med mig. Og det synes jeg, det blev jeg jo smiret over. Det synes jeg var fedt. Jeg tror, de andre synes, det var sådan lidt... Nå, okay, han gider ikke os. Og det er også efterfølgende, mange af medierne ligesom har fokus på, det er ligesom præcis det der bud, hvor han prøvede at splitte os ad, ikke? Mm. Men man skal også huske på, vi er jo også fire, der... Nu var jeg ikke med til at starte det, jeg kom med sådan et års tid senere, men det er... vi er jo venner først og fremmest. Ja. Og nu er det jo bare noget en størrelse, hvor det er jo ikke på den måde et hobbyprojekt mere, men en rigtig virksomhed, men vi kigger tit hinanden i øjnene og siger... Og siger, husk på, vi vinder først. Altså, sådan, der er ikke noget. Så vil vi hellere, du ved, droppe alt, og så stadig være venner. Det er vigtigt, at vi kan komme ud venner på den anden side, selvom det kan være svært at lave business med venner. Mm. Meget svært. Ja. Man kan godt. Man kan godt. Men jeg vil råde folk til at lade være. Ja. Det også, nu handler vores venskab jo meget om vores forretning. Altså, nu er det jo rigtig svært for os. Du, vi kan godt tage ud og spise, og så slet ikke snakke om det, men nu ses vi jo bare kun til møder. Og det skal man bare også huske på, at det gør jo også noget ved venskabet. Du ikke chiller og ser Champions League eller whatever. Ikke? Mm. Men indtil videre går det fint nok. Og I finder, I fik en investering? Vi fik en investering, fra to cool gutter. Fra Jakob og Christian. Jeg synes faktisk, han er Christian Randsted, ikke? Ja. Er det ikke den her? Jo. Så er pis cool. Jeg synes også, at er cool shop-legenden er så cool med, der er et eller andet med. Han er grineren. Når jeg sidder og ser ham med Christian Arsted, så spejler... Først var det ham fra Hummel. Stadig. Ja, så tænker jeg, jeg vil gerne være ligesom ham. Ja. Jeg synes selv, jeg minder om... det kan godt være, det lyder underligt sidst, men jeg synes selv, jeg minder om Jesper Buch. Ja. Jeg er meget lige til. Ja. Du ser, hvor du får. Får du kærlighed, får du kærlighed. Ja. Får du sviner, får du sviner. Ikke noget bullshit. Der er ikke noget bullshit. Det er meget direkte, og træder folk over tæerne sikkert nogle gange, men jeg har aldrig en dårlig intention eller noget. Det er bare sådan et... Men jeg vil helst ikke være ligesom Jesper Buch. Nej. Nej, men altså, forstår du, hvad jeg mener? Ja. Nej, jeg vil meget hellere være ligesom Christian Stade, ligesom er meget en zen med sig selv, og meget sådan velovervejet, når han åbner munden og lyder utrolig klog. Mm. Og der, nu har han jo ikke med mere. Nej. Så synes jeg, at for ham med Christian, det er fucking nice. Ja, rigtig skarp fyr. Og nu arbejder du med ham og sådan noget. Ja. Hvor meget har I mødtes efter det? Og han har jo sikkert også folk under sig, som han tager jo ikke måske alle møder med jer. Og nej, sådan noget, men... vi har et par gange haft et møde med hans højre hånd, Kasper, men ellers er han faktisk rigtig meget med. Det synes jeg, de begge to er. Nu blev vi vist i sidste uge faktisk, så det er jo stadig helt nyt. Men hvornår blev du skudt? August. Ja, og så så det er længe siden, man skyder det, ikke, så vi har gået med den her hemmelighed NBA lang tid. NBA-aftalen der. Fuldstændig. Og så efter man ligesom sådan får en deal i studiet, så er der den her due diligence, der ligesom, de skal sørge for, at vi ikke har stået derinde og sagt nogle tal, der ikke passer. Og aha. De har nogle krav til sådan, hvis vi skal gøre det her, så skal I ikke bare bruge den million her investering, den skal I ikke bare bruge på løn til jer selv med det samme. Altså, de har lige nogle regler, ikke? Så man skal lige mødes et sted på midten, hvor alle er glade, og så... Når papirerne blev underskrevet, så starter samarbejdet, men på grund af corona har vi ikke rigtig... Meningen var, at vi skulle sidde hos Christian på Blazer, men de giver ikke nogen mening med corona. Der er nogen, der er hjemme. Og han har en kapitalsfond, der hedder Blazer Kapital. Ja, præcis. Jo, de har sådan en portefølje af en masse virksomheder, som de ligesom primært online virksomheder, tror jeg, skal bygge op og skyde af, så vidt jeg har forstået. Okay. Hvad lærte du at være med i Løvens Hule? Du var pisse nervøs. Ja, jeg var sygt nervøs. Også fordi det havde jeg, jeg vil sige til, det havde kraftet mig også. Hvad? Og hvordan sin ting, ikke? Du har kæmpe balls, for du gik derind. Jeg ved godt, du gik ind sammen med et hold, ikke? Ja. Og bro, selvom jeg tør at stå foran 15.000 mennesker på en fucking scene og være vært og tør alle mulige ting og tør hoppe ud i business, ikke? Jeg tror ikke, jeg vil turde gå ind i Løvens Hule. Det var også nøjere. Altså, en ting er, at du skal ind og stå foran de der fem, men, du skal, men der er også altså, et sted mellem 30 og 40 kameraer på dig samtidig, ikke? Det der studio, som man tror, jeg troede jo først helt naivt, at det var sådan et warehouse ude på Reffen. Ja.
Fordi det ligner det. Så er det bare et studie, der er bygget. Nå, så er det bygget, så ligner det. Ja, men sådan nogle ting, den der trappe, du går op af, er ikke en rigtig trappe. Altså, du går fra gulvet op for at gå ned. Du ved, den har ikke nogen funktion. Ja, jeg har fået en god idé. Vi kan sgu da, i stedet for studiet ligner sig selv hver gang, så laver vi bare en ny background hver gang. Man. Ja, ja. En god idé. Sygt. Ja. Jo, det var sygt intimiderende, men altså, om vi har fået den investering eller ej, vil jeg sige, at vi lærte rigtig meget af processen. Det der med, at vi ligesom kiggede hinanden i øjnene og fik sagt sådan, hvad er det egentlig, vi vil med det her? Vil du gerne være fuldtid? Vil du ikke være fuldtid? Hvor skal vi bære det her hen? Og derudover fik man jo også lært en masse af sine egne tal, ikke? Hvad er ens dæknings, hvad hedder det, overskudsgrad og dækningsbidrag. Ja, altså alle de der sådan roers, altså bare sådan nogle tal, som jeg jo ikke sad med til daglig, hvor man tænker sådan, nå, men så ved jeg det. Så det er jo lidt sådan en eksamen i ens egen virksomhed, så uanset hvad, har vi jo fået noget ud af det. Ja, ja. Men det var da også lidt op ad bakke at skulle bruge halvanden måned i sommer på forberedelser, ikke? Og jeg kan huske på det tidspunkt. Det brugte de? Ja. Ja, okay. Jeg kan huske... Hvad tænker du så der, hvor han spørger dig? Hvor han siger, hvad vil du gøre i Sverige? Ja, men det... Der må du bare have joket der. Ja, vi havde jo forberedt os på det der med, at sådan, jeg har det netværk, jeg har i København, men det vidste de jo godt. Det havde jeg nok ikke i Stockholm. Ja, ja. Så... Men han er klog nok. Ja, ja. Han ved, hvor han skal prikke, men du var ved at sige noget, jeg kom til at afbryde dig som en idiot, jeg er. Ja, det gør ikke noget. Hvad skulle du til at sige? Det der med at øve sig og sådan noget. Jeg kan huske, at vi en søndag skulle øve hjemme hos en af de andre, der hed Frederik. Og jeg havde været til en polterappen dagen inden for en af mine venner. Og jeg har sovet altså 2 timer og skal sidde og øve. Og jeg er helt presset, og det er 35 grader udenfor eller sådan noget. Og jeg kan ikke huske en sætning, fordi jeg er så presset og træt og har tømmevand og sådan nogle ting. Og der er der en af de andre, der hedder Frederik, der kigger på mig og siger, det er simpelthen løgn, du kommer ikke til at, så sådan, du kommer ikke til at lære det her. Altså, der var en masse ting, man skulle huske, og jeg havde ligesom mit emne, og man stod der og prøvede at øve det uden ad og sådan noget, og jeg kunne ikke huske noget som helst. Og der nåede jeg lige selv og tænkte, sådan, det her, det kommer til at gå helt galt. Mm. Men det krævede jo bare nogle flere timer, ikke? Og vi mødtes... Altså, det tog os 1,5 måned i alt, men til sidst var vi sammen måske 5 gange om ugen, hvor vi var ude hver aften, ikke? Okay. Og det skal også lige sige, det er fordi, at ham, der var læge, eller ham, der er læge i businessen, han er meget sådan, vi forbereder os, ikke? Ja, ja, ja. Det er hans natur, og det har jeg godt af. Men jeg havde været sådan det der, det skal vi nok finde ud af. Men han er meget sådan... Jeg skal høre dig sige det, eller så tror jeg på, du kan det. Oh. Ja. Så han var lidt sådan studievejlederen, ikke? Ja, ja. Det men det er fint. Godt at have sådan en team. Ja. Men jeg kan godt forstå sådan en type som mig, eller dig for eksempel. Ja. Du var sådan lidt, bro, jeg skal nok knække den, for du behøver ikke at presse mig. Nej, sådan der. Ja. Vi optog også et podcast i sidste uge, hvor han havde brugt en hel dag på at lave sådan et 60-sider sådan... note, sådan forløb, hvor startede det, hvem startede vi det, hvad skete der så også, hvor jeg sådan lidt, det er da meget rart at have skrevet det ned, men jeg har jo været en del af det, jeg kan jo huske det jo, så lad os bare snakke om det, når vi gør det, i stedet for... Så hvad er det for nogle ting, I har lært efter Løvens Hule i forhold til at få investor ind, og hvad er det de første ting, de går ind og siger, hey, de har jo helt psykopatisk meget erfaring, som er 30 gange vigtigere end nogle af de penge, de kan smide ind til. Altså, du ved... Hvad går det ind sådan helt, du ved? I starten meldte vi os til det også, fordi vi ville jo gerne have... Vi tænkte, det er nice reklame. Hvis du shiner derinde, ikke engang kun fordi du får dit budskab ud, men også bare som virksomhed. Ja. Folkene bag, du kan stå og shine og sådan nogle ting. Selv hvis du ikke fik en investering, så får du reklame. Præcis. Ja. Så det var ligesom det, der tiltalte os i starten. Og hvornår fik I at vide, I var med? En ting var lidt, at jeg meldte os til sidste sæson. Mm-hmm. Fordi jeg synes, det var grinerne, og de synes også, det var meget sjovt. Men det blev bare lidt ved den der. Vi vidste ikke rigtig, hvordan proceduren var, så vi meldte os til. Og så ringede de og sagde, vi vil rigtig gerne have med. Mm-hmm. Og så blev det ligesom alvor, og så var vi ligesom nødt til at tage stilling til det internt, sådan seriøst. Og så blev vi enige om, okay, måske der mest stemning, for vi venter. Det var for tidligt for os. Ja. Vi var ikke store nok, vi var bange for, at... De kunne ikke præsentere tallene og alt muligt. Ja, altså det kunne godt bare være bedre. Ja. Og der var også noget med de to andre Frederikker havde. Den ene havde lige fået nyt job, og synes ikke, det var så fedt at skulle være i tv med den. Du ved, der var nogle ting der. Så vi tænkte, fint nok, så lad os vente. Og så ringede de, så da de sæson 6 kunne komme. Og sådan lidt, hey, send lige ansøgning igen, men i home safe. Og så blev vi enige om at gøre det. Men de optager jo alt muligt.
Der er jo mange, der aldrig kommer med på kamera. Ja, ja. Det, eller på tv. Første. De kommer med på kamera, men ja. De kommer ikke med på tv. Jeg tror, stepsene er sådan her, at de, du sender din ansøgning, og så, jeg kan ikke huske, hvor mange der ansøger, men der er jo rigtig mange, der ansøger, og så ja. Vælger teamet ligesom sådan, okay, hvem skal vi vælge herfra? Mm. Og ud af dem, der så bliver valgt derfra, er det jo ikke alle, de bliver vist i tv. Mm-hmm. Så, det er sådan, så der er ligesom sådan tre steps, men du er vist, så vidt jeg har forstået, sikret at blive vist i tv, hvis du får en investering. Og da ligesom forløbet skrevet frem, så tænkte vi, måske er det bare i virkeligheden rigtig godt at få nogen med, der ved, hvordan man skal lære det her til udlandet. Fordi ja, ja. Vi vidste jo ikke rigtig noget om det. Nej. Vi havde alle sammen respektive arbejde. Det er også så... svært at sælge et produkt, der hedder, det er bare en t-shirt i... Just a t-shirt. Just er det sådan nogle ting, I begyndte at tænke på nu, eller hvad? Det var jo også et spørgsmål, som jeg havde forberedt mig på under Løvens Hule. Det var det med, hvad havde I tænkt at gøre i udlandet? Det er et dansk navn. Og der, det vi er kommet frem til, er, at når folk har henvendt sig fra udlandet, og de har set vores Instagram-navn, så tror de, vi hedder Barine T-shirt, fordi det er jo et navn. Altså, du ved, så du har bare en i et ord. Og så var vi sådan der, okay, lad os bare hedde Barine T-shirt så i udlandet, men i Danmark kan vi beholde bare en t-shirt. Vi slettede bare mellemrummet og hedde Barine T-shirt, ja. Fordi vi synes det var lidt sjovt. Ja. Og så kan det være, at man med årene kan slette, du ved, t-shirt. Men hvorfor ikke bare just a t-shirt, eller just a hoodie, eller du ved, jamen, eller... Det var, fordi vi blev lidt enige sådan om den der lidt danske svensk humor. Svensk Barine T-shirt. Barine T-shirt. Det var som om den der danske sådan ironi eller sarkasme, den var svær at oversætte. Altså det fik ikke den samme klang, synes vi, ligesom bare en t-shirt, just a t-shirt. Og så var der også nogle fucking dyre domæner. Altså de der sådan, okay. Just a t-shirt, just altså, ja. Vi blev enige om bare, og, du ved, så blev det bare et navn, et brand, ligesom, du ved ikke, at betyde noget jo. Mm. Og så på den måde beholdt vi vores danske navn. Hvad har du lært ved hele den her proces her med at være med i sådan et program og være nu omkring sådan nogle store folk i forhold til altså investor og hvad har du lært? Hvad lærer det en? Så sådan noget, ikke? Det synes jeg er noget af det mest spændende. Fordi fuck de der penge, du ved. Ikke? Ja, ja. Altså, jo. Det er mere det der med erfaring og det videregive knowledge, du ved. Jeg glæder mig sygt meget til rejsen med dem. Rejsen, halla. Du ved, med de to løver, ikke? Fordi at sådan, jeg har jo bare holdt fester hele mit liv, så røg jeg med et t-shirt-firma, hvor vi var fire venner, der solgte nogle sorte og hvide t-shirts, som nu er blevet en rigtig virksomhed, som kan give løn, og vi har fået investorer med, som har nogle krav og sådan nogle ting, så generelt hele den her sådan corporate-verden, som jeg aldrig har været en del af, fordi jeg bare har holdt fester, er meget sjovt for mig at prøve det der med, sådan, om, så har vi møde på Zoom klokken 9, og så skal vi det her, og så har vi, hvad med, hvilke bureau skal... Altså sådan nogle ting, som altså en normal arbejdsplads, det lyder mærkeligt, jeg er 29, ikke? Men det har jeg jo ikke på den måde prøvet før. Det var bare mandagsmøde, og så fandt vi ud af, hvilke fester vi skulle lave fredag og lørdag, og det har jeg levet af. Ikke? Ja. Så det tror jeg har været rigtig sundt for mig, og det tror jeg fortsætter med at være og lærerigt for mig, det der med sådan, okay, nu er det jo en rigtig virksomhed med møder og tidspunkter og et kontor og ikke nogen fest og Men hvad var det første, de lærte jer og fortalte jer, I skulle gøre? Det første, de sagde, var faktisk bare, at de synes, vi var ret selvkørende. Ja. Men at vi altid måtte komme til dem, hvis vi havde spørgsmål. Og det var bare rart, hvor man tænkte, før i tiden, så sad man sådan, fuck, hvordan gør vi det her? Og så må man sådan sutte den op for slap, hvor nu er det sådan lidt, nu vil vi gerne det her, hvordan kommer vi nemmest til at hen? Så man springer nogle led over, og sparer en masse tid, og i øvrigt også nogle penge, fordi de har kontakter, og har nogle in-house og sådan nogle ting, ikke? Men jeg tror for alvor, og så kan Jacob jo hjælpe med, når vi skal sende til resten af Europa, han har jo fået nogle gode priser. På fragt, tænker jeg, han har. Ja, præcis. Så, men det, hvad kan man sige, det er bare råd og vejledning af sparring, og så tror jeg, at måske for alvor først, de får jorden og neglene, når vi skal til udlandet, forestiller jeg mig. Men det er jo også nyt for mig, altså jeg er jo ikke, jeg lærer noget hver dag, ikke? Jeg har som sagt bare fyret den af hele mit liv. Så du trives i det? Ja, jeg synes, det er sjovt at prøve. Men du bliver også udfordret. Ja, det gør jeg, og jeg tror måske også, altså sådan, jeg ved heller ikke om, altså sådan, nu mit arbejde i Barnes T-shirt består jo også rigtig meget i at have kontakt med mennesker, ikke? Så det er jo ikke, fordi jeg bare sidder fra 9 til 16 hver dag, men jeg kan også godt mærke, at sådan restaurationsbranchen, den synes jeg bare stadig også er fed. Så sådan et liv, hvor man kombinerer det, tror jeg, vil være rigtig nice for mig, fordi jeg har bare altid været vant til at have kontakt med mennesker. Så jeg skal ikke sidde og svare mails på altså 8 timer om dagen. Det er ikke så jeg ikke brugt bedst. Det er ikke din rolle. Ja, nej. Så er du ikke brugt bedst. Præcis. Ja. Det er det der med at udnytte din andens kompetencer og gøre det, man er bedst til. Præcis. Ikke? Bare, den er svær.
Ja, jeg skal ikke sidde i kundesupporten. Nej, nej. Og også bare det der med jalousi, jo. For eksempel, det du gør, det kan tage dig 2 timer. Mm. Det ham den anden skal gøre, det kan tage ham en uge. Ja. Og så tænker han, jamen bro, jeg har brugt en hel uge i den her uge på at lave det, jeg skal. Ja. Jeg har seriøst kun set dig sidde på 2 timer og lave 5 opkald. Ja. Men bro, skal vi switch? Ja, det er outcome, man skal kigge jeg, på. Skal jeg gå over og bruge en måned på det, du laver, som du bruger en uge på? Og skal du så gøre det, jeg gør, som vil tage dig et halvt år? Præcis. Sådan lidt. Og det kan være rigtig svært i forretninger, hvor man er flere mennesker, fordi at folk har forskellige kompetencer, som tager forskellig tid. Ja. Og det er, bro, det er kæmpe svært. Ja. Og ikke begynde at føle alle mulige følelser i en virksomhed eller et samarbejde eller et eller andet, hvor ligesom sådan, jo bro, men jeg bruger fucking hele tiden. Jeg kunne lige så godt, at du ved, jeg kunne lige så godt, jeg kunne. Ja. Og det er sådan, at der bliver man nødt til lige at trække tilbage og så sige, hey, hvad er det, vi er gode til? Hvorfor er vi gode til det? Og hvor lang tid tager det, betyder egentlig ikke det store? Nej, præcis. Du ved. Ja, vi har jo, hvis ikke dagligt, så i hvert fald ugentligt sådan, du ved, samtaler om, hvor, altså vi er jo så forskellige, det der med, de vil gerne have det skemalagt, nogle af dem, og sådan, så vil vi gerne, når du har et shoot, og så hvor skal det være, hvad tid skal det være, hvad koster det, sådan, hvor jeg bare sådan lidt, hey, jeg laver det bare den her dag, og så samler jeg dem, jeg synes, der er cool, altså, du lader nu være, så skal jeg sidde og lave docs til det alt, jo, det er jo sådan, men så gør jeg det, fordi så får de ro i maven, og så, du ved, men så vil jeg aldrig gøre det selv, jo. Nej. Men altså, så jeg lærer hele tiden. På det punkt er jeg ret meget som dig. Ja. Ja, det er sjovt. Ja. Yes. Anton, jeg håber, du har hygget dig. Det har jeg i hvert fald. Det var sjovt. Har du det? Mm. Jeg synes også, det var sjovt. Ja. Sjovt at lige høre hele, hvordan det hele fungerer, og din rejse og sådan noget. Ja. Og tak for det. Og jeg håber, at vi kommer ud af den her corona-ting med alt muligt nyt. Og at, det håber jeg også. At det hele kommer til at gå godt med dig og drengene, for det er bare en t-shirt og også det andet, du laver. Ja. Så er vi faktisk færdige med sæson 4. Sindssygt. Og nu må vi se, hvad der skal til at ske. Kommer der en 5'er? Måske. Who knows? Lad os se, hvad der sker. Ja. Tak fordi jeg måtte komme. Selvfølgelig, Anson. Det var fedt. Og her til sidst skal vi spille et nummer, som er Wale med Bryson Tiller. Den hedder Love, parentes Her Fault. Og han, er det noget nyt, eller hvad? Eller er det noget gammelt, Bryson? Jeg ved faktisk ikke. Nå? Det poppede bare op på min playlist. Jeg synes, den var fed. Ja, og det er altid hendes fejl, husk det. Ja. Det er det bare. Det ender altid med at være. Sorry, skat. Ja. Selvom det var dig, præcis, der fucking havde kommet til at lave en fejl. Ja. Til alle derude. Det er ikke, du er ikke tøffelhald bare, men du er, det er et klogt valg. Ja. Come on. Vælg sin kampe. Ja, vælg din kampe. Come on.